Velkommen til alle, der er tunet ind på rejsen. Det her er sæson 5, afsnit 2. Det er noget, jeg har glædet mig til faktisk fra jeg startede podcasten. Jeg har prøvet at få det her interview i hus mange gange, men det er jo nogle travle drenge, og nogle, det man fandt ud af, det er jo verdensstjerner. Så der er pressechefer på, der er alt muligt på, som sørger for, at det hele bare spiller. Den her gang sidder jeg med en kategori af talenter i en anden omgang af det, jeg har haft før. Jeg har haft musikere, jeg har haft svømmere, jeg har haft kokke. Og det der, vi har, det er gaming-atleterne fra Astralis. Det er klart Danmarks største hold, og nok også en af verdens største hold, når det kommer til gaming. Vi har den tidligere FIFA-verdensmester Fati. Ustyn! Fernando Bache! Tak for at komme med. Selvfølgelig. Og så Peter Dupree. Yes. Du bliver jo set som en af verdens bedste Counter-Strike-spillere, har været i gamet i rigtig lang tid. Yes. Du nikker bare, det selvtilliden er der. Det, jamen, det er jo det, det er. Det er altså, jo det, det er. Det er jo anerkendelse, det er jeg glad for at høre, men selvfølgelig også tak for, at jeg må være med her. Selvfølgelig. Jeg har glædet mig rigtig meget til det her interview, og altså sådan, altså har I jo hovedkuglene fjernet fra computerne, fordi at jeg kan huske, at jeg gamede, da jeg var yngre, jeg gamer jo stadig den dag i dag, ellers ville jeg nok ikke have en PlayStation t-shirt på, eller en trøje hedder det. Der var det jo sådan noget med, at jeg glemte at spise, og jeg gad ikke at gå ud og skide, fordi at det var sådan, nej. Manager, du ved, jeg sad der og flækkede 10 timer. Du bare tage med toilettet, jo. Ja, præcis, men dengang var der ikke bærbar, desværre. Vi har ikke råd til det her. Det rigtig mange år tilbage. Det er stadig sådan, det er nu, jo. Ja. Det er stadig sådan, det er. Men i hvert fald, det kan jeg bare huske, du ved, det var sådan en skør ting, man var virkelig manisk omkring det. Altså sådan, man glemmer at spise, man gad ikke at skide. Altså for, nej, vi skal lige have den sidste kamp, vi skal lige have det der, vi skal lige have ja, det. Ja, præcis. Og så kommer mor og trækker stikket, ikke? Jo, præcis. Eller smider PlayStation i skraldespanden og smadrer den, fordi at, man skændes for meget med sin bror. Præcis, præcis. Der har været nogle slåskampe, kan jeg fortælle dig, omkring FIFA. Og smadrer joystick, i hvert fald op på 10 stykker. så det var dejligt, at I kunne tage fri, selvom I sikkert træner meget og spiller meget. Det vi kommer til at snakke om, det er jo rejsen. For jeg begge to. Første gang, jeg har to inde på samme tid, som handler om to forskellige ting. Mm. Nogle gange har det været to, men så har det været det samme. Du spiller jo Counter-Strike, du spiller FIFA, men I spiller under samme paraply Astralis. Ikke? Så vi starter sådan stille og roligt lidt ud med at høre lidt om starten, lidt om, hvor I nu, og hvad med e-sport og fremtiden. Og så starter bare helt casual ud. Ja. Og med de kedeligste spørgsmål, der overhovedet findes for en mand, som har, eller for to mænd, som har lavet mange interviews. Så det, jeg skal til at spørge om, det er den helt klassiske, stille og rolige, hvornår passionen for, lad os starte med dig, Fati, FIFA starter? Jeg har altid kunne lide holdspil, sådan noget som League of Legends og Counter-Strike for den sags skyld. Og det var omkring i 2016-2017, jeg spillede meget af det, også FIFA på siden af. Men det med holdspil, det var bare ikke noget for mig, fordi jeg havde en periode, hvor jeg tabte mine kampe, og så var der meget skænderier, meget. Jeg havde nogle meget toxic teammates. Toxic betyder, ja, at stemningen var dårlig, og vi råbte og skreg hinanden. Så jeg bestemte mig for at komme ind i det her 1-mod-1-spil, sådan noget som FIFA, som var meget, hvad hedder det, individuelt. Og man kan kun se skylden på sig selv, hvis man taber. Så det synes jeg var mere interessant. Eller FIFA. Der fortæller du mig ret sjovt, fordi at jeg ville ønske, at jeg fandt ud af tidligere i mit liv, at jeg nok ikke skulle spille så meget fodbold, fordi at så har du 11 mand på banen. Jeg er skændt rigtig meget, jeg er meget passioneret, jeg har mange forventninger til mig selv, jeg har mange forventninger til mennesker omkring mig, og jeg har fået en kærlighed, der hedder paddeltennis nu, så der har du én marker, og det er en sport, hvor at der kunne du godt se, hvor fejlen er. Der er det ikke det der hedder, det er din aflevering, ja, der var dårlig. Hvis du skyder den i nettet eller i glasset, så har du lavet en fejl. Ja, præcis. Og det er faktisk ret tidligt og godt indset af dig, at prøv at høre, jeg passer ikke ind i det her. Hold jeg skal sig. Måske hellere over til noget. Så jeg skulle måske også have startet til tennis, tænker jeg. Så din paddeltenniskammerat får en rigtig meget kærlighed eller rigtig meget hate? Lige præcis. Men jeg kan godt føle, at det du gør, det er, at du går i FIFA-mode. Ja, præcis. Og så alt det med holdspil og kommunikation at gøre. Selvfølgelig noget, jeg savner nu, når jeg ser de her drenge spil, ikke? Mm. Og League of Legends og alt muligt, men men dengang så var det FIFA, der sagde til mig, at det var det, jeg gik all in på. Helt klart. Så fjernede de andre spil, og så var det 100% FIFA. 100%. Og hvornår var det?
Omkring FIFA 17, FIFA 16. Okay. Hvor lang tid har du været fuldtid på det? Jeg tror, jeg startede med at spille fuld. Jeg gik i sin tid, der jeg studerede faktisk multimediedesign, og så fandt jeg ud af, at jeg kunne få min første kontrakt. Altså, det var vel tilbage i... Ja, det har det været i 12, 13, tror jeg måske. Okay. Så det er sådan... 10 år næsten. Snart 10 år. Men selvfølgelig, dengang var det jo en begrænset indkomst, ikke? Altså både med præmiepenge og med løn og sådan noget. Jeg tror, min første lønning, det var vel en udeboende SU eller sådan noget, men det var jo, det var fedt at kunne få penge for noget, som lige pludselig bare havde, altså, altid havde været min hobby, ikke? Ja. Så det jo har været mange år undervejs, og nu sidder jeg i en position, hvor jeg er blevet 28, og jeg er nok definitionen lidt af en veteran, for i hvert fald for Counter-Strike. Jeg har nok ikke 10 år tilbage at spille i, men ser da gerne 5 år mere, hvis jeg har lysten og glæden ved det. Det er sjovt det med alder, det skal vi snakke om lidt senere, det her med gaming, så det er sådan, du ved, der er nogen, der snakker om, at Fortnite, så er du peak, du ved, bedste alder 15 år, eller altså, du siger bare eller noget. Men at det skal vi snakke om senere, det var rigtigt, jeg har lige skrevet det ned som note. Hvornår er det egentlig, det sådan går op for dig, at du ved, okay, det her, det kan godt blive en karriere? Det må være sådan. Jeg har altid haft en drøm om at blive rigtig god til et eller andet, og det kom meget naturligt med Counter-Strike. Og på det tidspunkt der var det nok mere en følelse af, at jeg bare gerne ville være definitionen af at være en sådan topspiller. Jeg havde nok ikke sådan en vision, fordi dengang var der ikke rigtig mulighed for at være professionel sådan. Og så min træner Danny Sonic spillede jo selv den tidlige udgave af Counter-Strike og spillede på et dansk tophold og fik der også lønning og lede nok også lidt af det, men det var ikke på den måde, som vi gør det den dag i dag, så jeg havde altid et ønske om at blive en af de bedste spillere i et eller andet. Og det opnåede jeg så, og så da jeg nåede til det punkt, der kunne jeg godt mærke, at udviklingen i Counter-Strike også bare begyndte. Og så da jeg fik min første kontrakt her med den her lønning, som bestod af cirka en udeboende SU, så tænkte jeg, nu giver jeg sgu et skud, så hvad det bliver til, ikke? Og så tog den ene, så eksploderede det jo bare lige pludselig fra det ene år til det andet, så steg lønningerne med tredobling, og lige pludselig var der bare mange flere penge i det hente, og jeg kunne rent faktisk fokusere på kun at spille spillet, samtidig med at det blev som mit arbejde, ikke? Eller min karriere. Hvad arbejder du med ved siden af på det tidspunkt? Jeg har faktisk aldrig haft sådan et reelt arbejde, udover at fedt, mand. Jeg har været, jeg har sgu været, hvad har jeg været? Jeg har været... gået med aviser, da jeg var helt ung. Ja. Og så har jeg arbejdet som servicemedarbejder i Superbest, der hed dengang. Ja. Ja, det hedder det stadigvæk, gør det ikke? Jo, nogle steder, tror jeg. Eller Meny. Meny hedder nu, det er rigtigt. Ja. Det hedder Superbest dengang. Ja. Jeg var vognskubber i Superbest. Ja, det var mit første arbejde, hvor du skulle skubbe vogn. Ja. Jeg har været en rigtig erfaren flaskedreng. Ja. Det må jeg sgu sige. Blev du fyret? Eller stoppede du selv? Nej, jeg valgte faktisk selv at stoppe. Oi, det var faktisk fordi, stopper at, på toppen. Jamen, det var faktisk fordi, at der var lidt bad vibes mellem nogle af de der flaskedrenger. Ja, vi stak lidt den anden, og så der var nogen, der begyndte at være sådan lidt... hvis ikke kunne lide en anden, så sagde man til chefen, at ham den anden, han stjæl. Så det er dem, du skal spille. Så det var sådan noget, vi blev beskyldt for at stjæle og sådan noget der. En ting, jeg ikke kan lide, det er, når nogen der siger noget, jeg ikke har gjort. Ja. Så tænkte jeg ikke lide. Så tænkte jeg, det var dårligt for mig, så det gad jeg ikke mere. Så det stoppede jeg med. Så jeg har aldrig rigtig haft sådan et reelt arbejde ved sådan noget, fordi at jeg ligesom er nået til det punkt, hvor at jeg selvfølgelig har taget min gymnasieuddannelse. Ja. Gå videre med noget andet uddannelse, hvor så jeg har fået mulighed for at spille professionelt, og så har jeg egentlig bare taget den derfra, og så har jeg ikke haft, hvad man siger, jeg har givet mening for mig at stoppe og lave noget andet. Nej. Jeg synes, det er en fed historie, det der med avis og uddeling og Superbestet og alt det der. Jeg kan huske, dengang jeg delte aviser, der fik jeg sådan 9 pakker, tror jeg, og så var der omkring 20 aviser i en af pakkerne, og så skulle man bare aflevere, og så, det var helt chill. Ja. Og så når man var færdig, skulle man skrive en sms, men man var færdig. Nå, så man tog lige 2 timers ekstra pause, og så... Det værste var way back. De trækker pengene tilbage nu. Det værste var way back. Nu er det jo sådan, har jeg forstået, at når du skal... Det var både en kombination af, at du skulle aflevere aviser og reklamer, men way back, der var det jo ikke sådan, at du skulle... Der fik du ikke leveret. Du fik leveret til, men du skulle selv hente, og du skulle selv pakke det, så det vil sige, du skulle selv pakke. Så du sagde, okay, du havde en avis, og så havde du 17 andre forskellige reklamer. Så nu skulle du pakke 200 af, for du skulle levere til 200 forskellige steder. Hvorimod, den dag i dag, der kommer det helt pakket, så vidt jeg ved, sådan, så du bare skal aflevere det. Okay. Så du skulle lige... det var faktisk det værste. Det var pakke. Du er lidt mere OG end mig på det. Altså, jeg fik alle pakkerne med. Okay. Men det sjove var, at du ved, jeg fik 9 pakker. Du ved, og der var ingen problemer. Det var fint nok 9 pakker. Det var bare lige hurtigt 3 timer. Så ugen efter, 14 pakker, og det er stadig den samme adresse, samme boligsted. Ja. Så hvordan er det muligt? 2 efter, så kom der 19 pakker, og så kom jeg op på 32 pakker på et tidspunkt, ikke? Og så er det meget min storebror.
Så jeg fik vist roer til at komme med. Og smed vi det hele ned i containeren. Den har jeg hørt til gengæld. Den har jeg hørt mange historier. Det tror jeg også, der er mange, der har lavet. At det var sindssygt, det der. Ja, så røg alt ned i containeren. Så begyndte at klære det og komme. Ja, hvor min søn er så vist. Nej, jeg skal lige høre blod, hvad hedder det. På det tidspunkt der, først og fremmest så tror jeg, det er super sundt. Hvis jeg får børn, så vil jeg nok gøre en eller anden dag. Så tror jeg også, at jeg vil starte med, at det første arbejde er at vise, fordi jeg tror, at man mentalt er rigtig sundt at arbejde nogle ting, når man er ung. Du ved, ligesom forstå at ansvar, forstå det her med integritet, forstå alle de her ting. Ja, det kan man stå ved sin egen, altså være sin egen mand og gøre sine ting. Ikke? Det er bare vigtigt at sådan få statueret et eksempel på, at penge er noget, vi skal arbejde for, ikke? Og ikke bare noget, der kommer i... Ja, lige præcis. Men faktisk, hvad hedder det? Hvornår er det, du altså, alle chaps, du ved, de tror jo, de er de bedste i FIFA. Ja. Du ved, altså, så spiller man en klik, og så er man den bedste, og så tror man ejer hele verden, og så går man ud og spiller en eller anden turnering, så taber man heftigt, du ved. Og der er jo ikke nogen, når du spørger folk, sådan, er du god til FIFA? Jeg er bedre end dig. Du ved, altså, du ved, de klapper aftrækkeren. Der er ikke noget spørgsmål. Der er ikke nogen, der siger, at jeg er stille og rolig, du ved, ikke? Men hvornår finder du ud af sådan der, okay, det her, det kan blive en her, og fuck, hvor er jeg egentlig varm? Altså sådan. Altså i 7. klasse, 6. klasse, ja. Der gik i folkeskole, der lavede vi nogle turneringer på skolen, hvor vi lavede sådan en hygge efter skole, ikke? Ja. Så vandt jeg altid turneringerne der. Hvad vandt du? Det der FIFA-turneringer, vi lavede, ikke? Åh, ja, men hvad var præmien? Bare, hvad fanden var det? Det var sådan en kasse solvand, det er 24 rammer. Ja, det var nice at vinde dengang. Ja, det var præcis. Det var win. Ja. Præcis. Og så i, der gik i, hvad hedder det, 8. og 9. efterskole, der vandt jeg også de to årlige turneringer, der var dengang. Og så gik jeg på gymnasiet, 1. G, og så vandt jeg også turneringens FIFA-turnering. Du vinder bare en masse præcis, af dine turneringer. Det var rigtig meget sodavand, tydeligvis. Så du finder egentlig, når man tænker over det relativt sådan hurtigt, at okay, på slagskal her, slagskal her, kommer til det her, det går også godt, og så tænker man, okay, fint nok, det kan blive en karrieremulighed. Jeg har mange sagde til mig dengang, at jeg havde evnen til at bringe det spil, jeg har hjemmefra, med til en turnering, fordi der hjemmefra spiller meget aggressivt. Jeg har jo været vært på E-Superliga i 2 sæsoner, og der kan jeg huske, at det samme spørgsmål, der altid blev stillet lidt, du ved, fordi vi kunne ikke forstå det. Det var sådan lidt, prøv at høre, de spillerne sagde altid, jamen jeg slasker folk derhjemme, du ved, online. Mm. Siger, ja, du sidder med underbukser derhjemme, uden pres, uden noget, du sidder bare foran den der skærm. Mm. Der er ikke nogen, der snakker lort til dig, der er ikke noget kamera, der er ikke noget, du sidder bare der. Men desværre det er at performe, når det lige pludselig gælder, og der er fans, og der er dit, og der er kamera og alt det der. Ikke? Men, der er stor forskel på det, ikke? Jeg har faktisk også spillet hjemmefra. Mødesturnering, og det er meget sådan, det var ikke meget normalt engang, fordi folk der hjemmefra spiller meget frit, men til turneringer spiller man lidt mere forsigtigt og lidt mere safe, ikke? men jeg spiller bare, som jeg spillede derhjemme, og så havde jeg en målscore på 72 efter 7 runder eller sådan noget. Så jeg er flækket, det var sådan sindssygt, ikke? Okay, sygt. Ja. Gutter, hvad hedder det, snart med Peter, hvad hedder det, der kan sikkert i hver familie og hver omgangskreds, er der mange forskellige typer mennesker. Jeg tror, hvis jeg fortalte min familie, at jeg ville spille PlayStation og få penge for det, så ville de sige, fuck, hvad du snakker om. De ville sige, hvad hedder det, du skal betale regninger, og du skal ud og få frisk luft, og det var alle de her ting. Da I begynder sådan stille og roligt at gå mere og mere ind i det, lad os starte med dig, Dupree. Hvad tænker familie og venner? Altså sådan... Starte med familien, så var det i hvert fald min mor, som var meget, jeg vil ikke sige imod, men så satte et stort spørgsmålstegn ved det. Ja, det gjorde de begge to, ikke, men det var nok hende, der var mest verbal omkring det. Og det er jo egentlig forståeligt nok, fordi at på det tidspunkt, hvor jeg begynder at interessere mig rigtig meget for computeren og for e-sporten, der er det jo et sted, hvor det ikke er så udviklet, som det er den dag i dag. Så de lever jo stadigvæk, eller levede stadigvæk i den forstand, at du skal have en god uddannelse, så du kan få et godt arbejde, og ikke det her sociale afbring af din... bringe farfars går videre, men altså, du ved, altså, have et godt arbejde, hvor det hele handler om, at tjene penge og forsørge din familie og forsørge dig, og synes, at du ikke ender i en dårlig situation, ikke? Ja. Det var jo også et stort skift for dem, og det var svært for dem på en eller anden måde, også, fordi de havde rigtig noget målt op mod, hvorimod den dag i dag, der tror jeg faktisk, det kan være lidt en blanding. Stadig den dag i dag? Ja, men det er jo lidt for svært, fordi at hvis du den dag i dag har en ung knæk, der kommer til sin forældre og siger, at jeg vil rigtig gerne spille computer professionelt, fordi på Astralis, det kan de gøre, så kan forældrene være sådan. Det bliver nødt til på en eller anden måde også, altså hvis de selvfølgelig gerne vil støtte deres barn, og sige,
at det giver jo god mening. Det, de kan se, hvad det kan blive til. Men samtidig tror jeg også, at det er kan være en rigtig svær vurderingssag for forældrene, fordi de netop står i det dilemma om, er han rent faktisk god nok, eller spiller han bare sin tid, ikke? Mm. Så jeg tror, det kan være lidt blandet, at det, sådan, det er med det andet dilemma. Men dengang var det selvfølgelig bare på, med henblik på, at de selvfølgelig håbede på, at jeg fik en god karriere. Så det tog der noget tid for dem ligesom at... jeg tror først, det var, da jeg begyndte at vise, at jeg rent faktisk kunne tjene penge på det. Det er det, jeg nok tænkte. Ja, at det var der, at de ligesom tænkte, okay, det kan faktisk godt altså gøre. Ja, fordi hvornår ændrede det sig for dem, og hvornår forstod det? Det var der, hvor der kom ikke den der SU-løn, men der den heftige kom. Jeg boede stadig hjemme, da jeg... Bare der i skyerne. Ja, jeg boede stadig hjemme, da jeg arbejdede, eller da jeg, hvad hedder det, læste til mediedesign, og der kan jeg huske, at det første semester går egentlig ganske fint, for jeg er motiveret, det er fedt, og jeg møder nogle gutter, der er rigtig, rigtig gode til deres arbejde, og den første gruppeeksamen i første semester, det er som sagt en gruppeeksamen, der bliver nok borget en lille smule, og det er fedt nok, og sådan. Så andet semester begynder jeg, kan jeg godt mærke, at der begynder Counter-Strike at fylde mere, jeg begynder at bruge mindre tid på skolen, og så står jeg lige pludselig og skal til eksamen i andet semester, og der er det individuelle eksamen, og der er meget, okay, jeg er ikke slet ikke rustet til det her, det kan jeg slet ikke det her, så jeg tænker, jeg beslutter mig for at gå andet semester om, og det aftaler med forældre, og det er det, jeg gør, fordi de ville ikke bare have, at jeg skulle sidde og lave ingenting. Det havde jeg allerede gjort over forinden. Jeg har haft et sabbatår, hvor jeg ikke rigtig lavede noget og prøvede at finde ud af, hvad der skulle ske. Så det gad de selvfølgelig ikke en gang til, og det gad jeg heller ikke selv. Så det var egentlig det, der var planen. Men jeg nåede det faktisk aldrig, fordi at så kom den her nye kontrakt, og så sagde jeg til dem, at nu prøver jeg det her, og så ser hvad der sker. Og så flytter jeg hjemmefra, og så er det bare gået den rigtige vej lige siden. Så ja, det hele er flasker, må jeg sige, når det kommer. Det er sjovt, hvad penge kan gøre, fordi for eksempel i rapmiljøet, du ved, dengang jeg var meget, meget, meget ung, ikke, for 15-20 år siden, der var det sådan, det siger jeg næsten i hver podcast, jeg laver, men det sådan, der var flot at rap. Og det, der så ændrer sig nu, det er, at man tænker sådan, hvorfor er det ikke flot mere? Nu er det sådan, de unge vil jo gerne ud og være rapper i Danmark. Og det er sådan, det er sjovt, at jeg tror, at jeg er næsten 100% sikker på, at det, der ændrer sig, det er pengene. Ja, ja. Fordi folk har set, okay, dengang, det var sådan noget, det er kikset og whatever. Ja. Og lige pludselig, så kan de se, okay, ham han tjener penge, ham har fået den her kontrakt, ham har fået det. Så begynder folk at tænke, okay, jeg vil gerne være rapper. Eller, ja, fordi der er også mange gange, problemet ligger lidt i, er også, at folk vil altid springe over, hvor gader er lavest. Så folk tror jo, at, okay, prøv at spil. Det er nemt nok. Altså, ja. Jeg er sgu da god, når jeg slasker alle. Men det, de ikke forstår, det er, hvor meget der ligger bag i det og alle de her ting. Jeg synes også, det er sjovt, det der, fordi det med penge der, og også det med dig, men du ved, mine forældre var også meget imod det der med FIFA, ikke? Jeg kunne huske, det er det, jeg gør. Ja, præcis. Jeg spillede meget FIFA dengang også, hvor jeg gik all in. Ja. Og det må man få forældre ikke glade for, selvfølgelig, ikke? Fordi de tænkte, nå, der er jo ikke noget i det her, og de havde også ret på en måde, fordi jeg skulle også fokusere på min skole, længere jeg gik i skole. Men så stod det, at der kom nogle gode lønchecks fra turneringer og præmiepenge, og så sagde de, okay, der er ikke noget nu. Det er rigtigt, det var det samme, da jeg lavede min blog jo. Jeg arbejdede jo med et rap-blog, og sådan, du ved, der var sådan hele tiden, hvad sker der, kan du betale regninger, hvor er der penge til regninger, det er hele tiden det der, regninger, er der penge, hvad laver du, jeg forstår ikke, hvad du laver, hvad er internet, de kan ikke finde at bruge en smartphone. Du ved, mine forældre kom fra Montenegro, fra landsby og sådan noget, du ved, de er virkelig old school på nogle punkter, ikke? Men lige snart der kommer lidt penge, lidt det, og alt det her, så er det sådan, okay. Ja, så ved vi, der er noget om det. Let's get it, hvad så holder du på? Så er det sådan, okay. Men faktisk, hvad hedder det, altså, så dine forældre, de var meget imod det. Fordi det sjove er, jeg tror også bare, når man har udlandsforældre, der er det sådan lidt, de vil ordentligt gerne have, at man er hjemme, men de vil også have, at man skal ud. Sådan, gå nu ud, lege, gå nu ud. Men så når man er for meget hjemme, så er det gå nu ud. Hvis man er for meget ude, er det, hallo, kommer du ikke hjem? Og så, du ved, jeg kan huske, jeg har spillet meget FIFA, og spillet meget med min bror og folk, og sådan noget. Jeg er verdens dårligste taber. Så smadrer jeg også, hvis du ved, skændes med min bror, du ved. Og så min mor siger sådan lidt, hvorfor fuck spiller I det her spil, hvis hver gang I spiller, så skændes I? Prøv at forestille dig at være en mor, og høre sine to sønner spille, du ved. Altså, og du har jo også snakket lidt om det her med, at du havde nogle andre spil førhen, som er sådan lidt toxic og ja, alle de her ting og sådan noget. Hvordan er den der grænse mellem, at de slet ikke forstår det og siger først og fremmest, at det er usundt? Nummer to, at der er sikkert en masse dårlige tabergener forbundet med det, en masse, men samtidig den anden side er, at du lige pludselig kommer med nogle checks og nogle penge. Kan du forstå balancen mellem det? Hvor er den? Altså, man kan godt forstå det fra deres synspunkt også, fordi... Det er, hvor min far kommer fra, du ved, for eksempel i Tyrkiet. Ja. Altså, man vidste ikke, at man var en PC i meget, tror jeg, dengang. Ja. De boede i landsbyen, der var ikke engang internet over. Ja. Og så boede de sådan syv i et lille hus, ikke, og alt det der. Og min mor, hun er født i Danmark, men hun har heller aldrig set det her gaming.
stoffer og alt det her. Men altså, den nye generation her, PlayStation og gaming, er blevet så stort nu, at de kommer fra, at de ikke vidste en skid om, hvad der var, til at det nærmest altså siger til mig nu, okay, godt, du er blevet gamer nu, de laver de der parter nu, ikke? Ja, men også anerkendelsen, for jeg tror, hvis du går hjem og siger, det er lige meget, hvad du laver, hvis du siger, du er verdensmester, det er lige meget, hvad det er, bror, om det er fucking skak, eller du ved, altså, du er ikke for at sige noget, skak, men du ved, altså, så er du verdensmester. Ja. Altså, det er det sygeste jo. Det er præcis. Jo. Og hvad er det bedste til verden i noget? Ja, præcis. Mm. Men i forhold til det med, altså, jeg tror, vi alle sammen har været dårlige tabere. Ja. Altså, jeg har engang været meget slem, altså, derhjemme med, at, altså, hver gang jeg har også raged i FIFA jo, fordi der ikke var nogen andre at rage på, så har jeg bare smadret controlleren, og du ved, gå helt op mok, ikke? Jeg synes faktisk, det er ærgerligt, ikke? Nu vil jeg godt sidde spørgsmål, ikke? Jeg synes faktisk, det fucking nederen, at det bliver set dårligt på det her med trash talk og rage og vise følelser og sådan noget i gaming, fordi at det er jo netop det, man gerne vil have i gaming fra fodbold, for eksempel. Fodbold er jo blevet rigtig kommercielt, og meget sådan lidt, at pressecheferne passer rigtig meget på deres fodboldspillere. Når de laver et interview i en mikrofon, så skal de bare sige intet forkert, de skal bare sige det kedeligt, fordi så kommer der ikke nogen overskrifter. Jeg synes, det er sjovt, fordi i Call of Duty hedder det. Mm. Altså, jeg følger meget med i det. Ja. Og du ved, til turneringer, du ved, de sidder lige over for hinanden, bord til bord, ikke? Ja. Og hver gang man ved en tætkamp, de råber bare hinanden, you so trash, de tvinger bare hinanden. Jo, jeg synes, det er sjovt. Men hvis man går til grænsen, ja, altså nej, men forstår mig ret. Prøv at, når du sidder og ser en optag til en UFC-kamp, prøv at, du kender ikke engang dem, der skal slås måske mod hinanden, men du ser kampen, fordi hypen er der. Ja. Ja. Altså trash-talken er der, de har bygget det op, du ved, det er helt tilbage fra boksningstiden. Det er sådan noget, jeg ved det ikke. Hvad tænker I altså, sådan, om det? Jeg ved godt, det er totalt sidespor, men jeg synes, det er et rigtig vigtigt emne. Jeg synes, det er vigtigt, at man kan sige, at der er meget af det der trash talk, der kan være, altså bander og sådan noget, er generelt altså nice. Vi har det jo også nogle gange på Twitter, mellem nogle spillere her og der, men det bliver så længe det ikke går hen, det bliver personligt. Ja, længe, altså det er altid fedt at have en historie op til en kamp. Mm. To rivaler, eller to spillere, som ikke kan lide hinanden, eller to superstjerner, der går op mod hinanden, og den ene mener, han er bedre end den anden, og alt det der, det er jo super fedt. Og det er vigtigt, og det, som du selv siger, det skaber noget spænding, og det skaber noget hype omkring kampene. Det vigtige er bare, at det ikke tager overhånd, og det ikke bliver sådan uprofessionelt, eller, ja, præcis. Eller, man siger, eller bliver, ja, at det bare bliver forkert, fordi så når du til et punkt, hvor at alle de fans, der ser med, de vil også bare tænke, jamen, så er det okay, jeg kan gøre det også. Og jeg synes, der er stor forskel. Jeg synes, der er stor forskel på at to sådan store stjerner, der skal mod anden, der godt kan sige sådan med, at jeg kommer til at ødelægge ham der, jeg kommer til at være bedre end ham der, fordi jeg er bedre end ham der. Det er en anden form for trash talk, og en anden form for måde at bevise sit eget værd på forhold til, at hvis der er to vidt forskellige, eller to totalt tilfældige gutter på internettet, der begynder også at svine anden til på personlige måder, og jeg håber sgu, at din familie kommer ud fra dit og dat, og alt det her kommer til at ske. Der er stor forskel på det. Man kan jo også sige, at man kan jo også godt bruge det taktiske. Jamen 100%, der er også noget mentalt over det. Op til kamp, men også under kamp. Mm. Altså sådan, hvis... Altså. Ja, der er jo mange, der lever på at spille på psyken, ikke? Altså, og hvis de kan... Der er nogen, der trives i at blive psyket, og der er også nogen, der... Men der er samtidig også nogen, der trives i at blive presset, ikke? Der er nogen, der... Især fordi, at det er et mentalt spil. Ja, jamen, det er det. Der er nogen, der virkelig bare bliver tændt. Der er nogen, der bliver tændt af, at der er nogen, der siger, at du er så pisse dårlig. Så bare, jeg er sgu ikke dårlig, skal fandme bevise. Skal jeg vise dig? Ja. Det er du siger, at Call of Duty, der har de forstået den. Præcis, ja, der har det hele konceptet der. Altså, det er måske også personligt, de går til den, ikke? Jeg synes bare, det var noget, jeg savnede rigtig meget, da jeg var værd på ESU. Ja. Det var det der med, altså kom nu, I alle sammen, selvom den ene er introvert, den anden er højderegerende, alle de her forskellige ting, alle mennesker har en personlighed. Der er ikke nogen, der ikke har en personlighed. Præcis. Om den så er dit og dat, eller om det er det her med at finde de her karakterer, det er det, der er vigtigt. For du kan godt have en pisse tør karakter, men faktisk har en rigtig fed karakter. Makuza er et godt eksempel. Ja. Du ved, inden jeg lavede ESU-politik, tænkte jeg bare, gav en hat. Du ved, altså sådan, han var bare sådan arrogant. men han er en personlighed. Og så begynder du at få sådan et love-hate relationship til det. Og bliver sådan et, okay, han er sgu den cool, fordi han er faktisk meget sådan fucking arrogant og bedøvende. Og så lærer du ham at kende, og så tænker du sådan et, nå, men han er sgu meget flink, han er grineren, du ved, bla bla bla. Men det er vigtigt for sporten, og vigtigt for at det kan udvikle sig og blive større og vildere og sådan noget. Jeg tror ikke, folk ved sådan hvor vigtigt det er. Ja, de tænker ikke over det. Men ja, det er jo det, jeg mener, fordi at alt blev jo altid gjort op i sort og hvidt. Okay, så hvis der er
snak og lort og alle mulige mobning på internettet, så skal vi køre den helt anden vej. Så er det sådan en, så må vi slet ikke noget som helst. Ja. Overhovedet, altså vi snakker, så vi, man kan ikke mødes i midten. Mm. Enten eller. Ja. Nå, I kan mærke, at jeg har meget på hjertet omkring det, fordi det er faktisk noget, jeg savner rigtig meget i gaming. Mm. Noget med dig, altså, jeg kunne huske. Var det ikke en eller chat fra bloggen, som bare altid vandt over, og folk og sådan ham der, ham ser ordentligt op til ham. Jeg vinder altid over mig, du ved, når jeg kommer hjem til ham og sådan noget. Nej, faktisk ikke. Det var. Det var dig, der var ham, folk så. Ja, præcis. Ja, ja, okay, fint nok. Ja. Ej, det var. Altså, dengang august er en VM, 2014. Ja. Arke. Så stod der, ja, Arke. Min holdkammerat. Der var, du ved, forsiden til, altså, overskriften var, vi har fået en verdensmester i FIFA. 2016 vandt Al-Basha. Verdensmester i FIFA, og det var egentlig der, hvor jeg lige sådan, okay, er der VM i FIFA? Hvad sker der her, ikke? Mm. Ikke det. Så, men det var nok de to, som der lige satte mig i gang med, altså, og hvor jeg sådan indså, at okay, der er konkurrence i det her spil. Det er ikke bare med shababsene og nede i kælderen. Nej, præcis. Okay, så Arke, jamen det er jo også en, når det kommer til FIFA i verden, men især i Danmark også, som virkelig har gjort sådan, at mange mennesker er gået derover og sagt, okay, jeg vil gerne prøve noget med det. Det er også din holdkammerat og også at være i Superliga, en person, jeg har kendt i mange år faktisk. Spiller også fodbold ved siden af, så man kender mange af de samme mennesker. Og jeg har også interviewet ham faktisk, da vi lavede noget e-sportsprogram til DR. Det var faktisk sjovt. Ude i London? Ja, præcis. Det var pisse fedt. Det var til FIFA, til FIFA 20-releasen, hvor alle var der. Bro, Kaka var der, Ian Wright var der. Bro, alle var der. Altså, det var alle fra hele verden samles. Alle fra bloggen. I London, du ved, om det så var fodboldspillere, influencer, YouTube, whatever. Alt, FIFA-spillere, alt. Det var en fucking fed dag. Det var virkelig en fed dag. Hvad hedder det? Et ret sjovt spørgsmål, som jeg ikke, det bare kom bare, jeg ikke nu har skrevet ned. Hvis jeres søn kom over til jer og sagde, nå, men nu vil jeg gerne spille FIFA eller Counter-Strike og sådan noget. Hvordan ville I reagere på det? Jeg tror, jeg ville også selvfølgelig acceptere det. Jeg tænker, at det er jo, når jeg selv ved, hvad jeg er kommet fra, og gerne vil, eller ved, hvad det står for, og alt det der, så vil jeg da give ham mulighed for det. Mm. Coach ham selvfølgelig. Ja, fuld coach. Ja, men så, der vil slet ikke være nogen bekymringer overhovedet omkring det? Ikke, altså selvfølgelig. Altså, jeg har jo altid, jeg er jo lidt over den overbevisning om, at selvfølgelig skal du også huske at passe din skole. Specielt alle de her grundforløb, altså du er ude i folkeskole, og også gerne gymnasiel uddannelse, fordi hvis du ikke slår igennem som Counter-Strike-spiller og ikke når til at blive til noget, så er det altid, du skal have et eller andet fat tilbage på. Du kan ikke bare sidde og glo, jo. Det er også okay at skubbe oven i Superbass, men, ja, men det giver du bare ikke resten af livet. Nej, det er det. Så det synes jeg er vigtigt, så selvfølgelig vil jeg da, det vil jeg 100% acceptere, men det vil jo nok ikke være noget, jeg vil acceptere i 10 år. Altså, det er jo grund til, at stille jer spørgsmål, er faktisk, fordi jeg lige ind til mit næste spørgsmål, er sådan lidt, om jeg har haft sådan nogle perioder, hvor jeg overvejer at stoppe, hvor jeg var sådan lidt. Fordi det, man hører rigtig meget, læser rigtig meget for tiden i e-sports verden, det er, at der er mange, der går ned med stress og angst. Mm. Og jeg synes nogle gange, at noget af det, jeg faktisk glæder mig allerede mest til, når jeg stopper med at spille, det er at fjerne alle former for pres. Ja. Jeg glæder mig så meget. Jeg elsker, når det lyder forkert at sige, men når jeg ikke er med i en turnering, eller hvis vi rører ud af en turnering, så er det fantastisk. Fordi det er så skønt ikke at mærke, at det der performance-pres at vide, at når jeg på et eller andet tidspunkt skal spille mere, så skal jeg ikke forholde mig til, hvad jeg muligt tosser, de synes, eller hvad jeg selv synes, eller hvad, jeg ved godt, at hverken familie eller kæreste, det er jo ikke, fordi de lægger pres på en på den måde. Alle vil bare gerne have, at det går en godt, og det vil jeg også gerne have. Jeg glæder mig bare til, at jeg på et eller andet tidspunkt kan sådan sige, at jeg skal ikke spille flere turneringer, og jeg skal bare passe mig selv. Jeg bliver ikke bedømt mere. Det glæder jeg mig meget til. Men tror I, det pres, der er det største problem i, at e-sportsspillere kommer ned med depression og angst og stress, eller tror I, det er også en blanding med de fysiske aspekter af det, og, eller hvordan ser I hele den ting? Jeg synes helt klart, at det har noget at gøre med, det har helt klart selvfølgelig noget med pres at gøre, og at vi er i en situation, hvor vi er meget, i og med alt er online, og i og med at alle former for, og vi er folk, der kommer fra, vi kommer jo bare fra en situation, hvor det hele har været en hobby, og nu er det blevet professionelt spillet, for de nye spillere, der kommer til, ikke? De bliver kastet ind i det her mere professionelle miljø, men presset helt klart, og så samtidig med, at e-sport er så nyt, at der mangler stadigvæk masser af år endnu med koordinering og planlægning, og forståelse af det hele og sådan noget, fordi det er så nyt. Så der bliver begået fejl, og det vil der fortsat blive med at gøre. Men det her med, at jeg kan i hvert fald huske, at vi har haft, været udsat for, at vores schema har set ud, at vi har haft over 150 rejsedage på et år.
Og vi har været sådan, okay, nu spiller vi en turnering i USA. Og så når vi er færdig med en turnering, så rejser vi direkte hjem. Så når vi lige at vaske, vi når lige at pakke ud. Og så bum, så rejser vi direkte til Kina for at spille en ny turnering. Altså vi rejser kraftigt med verden rundt for at få lov til, bare for at være med, ikke? Fordi vi er kommet til at sige ja til for mange ting. Og det er noget, vi i vores hold i hvert fald er blevet mere bevidste om. At vi skal også huske, at der skal være tid til at træne. Og der skal være tid til at evaluere, men der skal fandme også være tid til at holde fri. Fordi vi bliver nødt til at lade op. Og det er også det, jeg synes, der nogle gange kan være lidt en misforståelse. Det hører jeg meget sådan generelt, når jeg snakker med andre. Det, du spiller bare computer, siger folk. Altså, hvor svært kan det være, ikke? Altså, du sidder på din flade, og så sidder og spiller computer. Det lyder også super simpelt. Og du får god løn for det, og du kommer ud og rejse. Du lever jo drømmen, ikke? Ja. Og det er drømmen. Ja. Altså 100%, det er mega fedt. Men der er også en bagside medaljen, ikke? Der er rigtig meget tid væk fra familie og fra venner og fra kærester. Og der er rigtig meget tid, hvor prioriteringerne ligger fuldstændig forkert. Så helt skørt, ikke? Altså, har jeg en turnering, eller har jeg en træning, så er det det, der kommer i prioriteten. Og det kommer frem for alle former for fødselsdage og alle mulige ting og sager. Men samtidig også presset, der kommer fra, hvis at du er i en dårlig periode, og du spiller dårligt, og det er sådan en selvforstærkende effekt, at hvis du ikke kan komme ud af den, så påvirker det også dit everyday life, og det er jo det, der bliver rigtig svært, synes jeg. Og så mangler der også bare noget hjælp at hente, når du rammer de der perioder, hvis du virkelig rammer jorden. Ja. Synes du presset fra dig selv og dine egne forventninger til dig selv er de hårdeste, eller er det presset fra fans, eller er det presset fra arbejdsgiver og sådan nogle ting? Hvor er det, den er hårdest? For mig selv. For dig selv? Ja, men jeg er meget selvkritisk. Ja. Hvis jeg ikke føler, at jeg gør det godt nok, så føler jeg også, at det er min skyld. Hvad føler du så, når du ikke føler, at du gør det godt nok? Jamen altså, det bliver... Jeg tror, jeg bliver ked af det. Jeg føler mig ikke tilpas. Jeg føler, det er mærkeligt at skulle sidde og føler, at jeg er rent faktisk en af de bedste spillere i verden, men det viser jeg fandme ikke lige i øjeblikket, og der er forventninger udefra, og selvom folk er nice og siger, jamen du er i det her, og vi er jo sammen om det, så sætter det sig stadig dybt i mig, når jeg underperformer, fordi jeg føler, at fuck, det er min skyld, vi taber den kamp her. Så det, jeg hørte dig lidt sige, det er både en del af, at sammenholdet er rigtig vigtigt for at komme ud af de her ting, og så kan jeg jo læse mig frem til, at altså Astralis Performance Team, det består af en holdlæge, det er en fysiotræner, en fysioterapeut, I laver body SDS, I er sportspsykolog, I er diætist, I er søvnanalytiker på, I har mange forskellige ting, og det er den anden del af det, som jeg også hørte dig sige, som er meget det her med, at det, som du sagde, det hele er nyt, men vi har stadig brug for hjælp, og det er det, jeg synes, der er fucking nice, altså meget interessant, meget sådan, wow, fuck sker der her, du ved, altså, du ved, det er computer, team og gaming og alt det her, men I kører den fuldt ud som topatleter inden for fysisk sport. Ja. Og det skal også, der være, ikke? Ja, men det er også det, der som er fedt at være en del af, at få lov til at drive det på den måde, tage det til det næste skridt, tage det et skridt videre, ikke? Kan I mærke, det hjælper rigtig meget, når der er kommet alt det der på? Altså, det var en kæmpe, kæmpe omvæltning for sin tid, fordi det har altid bare været, jamen altså, hvorfor skal jeg lige pludselig snakke med en sportspsykolog om, hvordan jeg har det i mit everyday life, for at få mig til at spille bedre Counter-Strike? Hvorfor skal jeg... løbe på løbebånd, og bare ikke fordi der er nogen fysiske krav, men hvorfor skal jeg lave fysisk aktivitet for at blive bedre? Hvorfor er det, jeg skal rende rundt ud i en eller anden lorteskov og bygge en tømmerflåde med mit hold, fordi at det får mig til at blive en bedre Counter-Strike-spiller? Alle de ting der har jeg jo altid tænkt, altså, det fanden er det? Men det har jeg jo lært nu, at det betyder virkelig, virkelig, virkelig meget. Det betyder rigtig meget. Betyder det mere for dit spil, eller betyder det mere for, hvordan du bare har det generelt? Nej, det betyder fordi meget du kan jo godt være på toppen af verdensmesteren, og være den vildeste, og så samtidig have det fucking dårligt mentalt. Ja. Altså, hvor du virkelig sådan der... Ja, der er det jo selvfølgelig meget individuelt. Der er jeg jo, hvis jeg snakker på mit eget perspektiv med personer, hvis det går skidt i mit private liv, eller går skidt, altså, det skal helst være harmoni. Hvis det går skævt den ene tid, så kan jeg ikke fokusere på det andet. Det skal helst, være balance i mit liv. Så du performer bedst også, når det andet går godt, hele vejen rundt. Jeg er meget dårlig til at performe. Og hvis det går dårligt med Counter-Strike, så går det også dårligt på det. det er lidt mere den anden, heldigvis. Okay. Altså, jeg har det sådan, at går det dårligt med mit arbejde, så har jeg også, den overbevisning om, at der er vigtige ting i mit liv med arbejde. Er det ikke en vigtig ting at have? Det er vigtigt, synes jeg. 100%. Altså for eksempel, hvis ens forældre er syge, for eksempel, eller kontraktforhandlinger, eller hvad man der svarer for en eller anden, ikke? Altså du ved, alle de her ting, altså hvis i det, der sidder i en, så er man bare 100% inde i et spil. Så vil alle dage hellere have, at det går godt i privatlivet, end det går godt på arbejdet. Så det, jeg prøver at høre jer lidt sige, det er faktisk et opråb om, at, du ved, at prøv at høre, fyre den af i game, gør alle jeres ting og sådan noget der, men have en balance mellem det. Du ved, og sørg for også at stadig holde dig fysisk gang, spise ordentligt, søvn ordentligt, det var alle de her ting. Og se det som et almindeligt arbejde, se det som en almindelig
atletisk ja, ting, du ved, altså, men kan man ikke også, den her synes jeg er faktisk rigtig spændende, for der har jeg hørt podcast om i den fysiske verden, og fodbold og UFC og sådan noget, kan man ikke overtræne? Altså, er det et emne, I nogensinde har snakket om før? Jeg har prøvet at snakke noget, hvis vi tager den bare lige med Fatty først. Mm. Jeg snakker med nogle FIFA-spillere, hvor de har fundet ud af, at de bliver ikke bedre af at træne mere. Mm. Men de på en måde, sådan, de overtræner sig selv til, altså... Ja, 100%. Altså, jeg, altså det er meget forskelligt fra person til person. Altså, for eksempel, jeg blev god ved at spille rigtig meget. Mm. Og jeg havde også meget talent i det til at starte med. Mm. Og jeg synes også, talent er meget vigtigt. Mm. Inden for e-sport, fordi jeg synes personligt ikke, at man kan kæmpe sig op til at være en stjerne. Mm. Man skal have noget talent i forvejen. Hvad er det for noget talent i FIFA? Det er bare, altså for eksempel, jeg synes selv, at jeg har et, hvad hedder det, naturtalent. Men ja, men er det at læse spillet? Er det at tænke frem? Altså, det er bare ved, FIFA, det er bare ved, det der også er interessant ved FIFA forhold til Counter-Strike, det er, at FIFA hver år, så skulle du være den bedste, for der kommer et nyt spil med ny AI, nye ting og nye driblinger. Counter-Strike er næsten hver år det samme, er vi ikke enige om? Jo, der er lige bænger lidt, og der kommer en ny bane en gang imellem, og så ender det lidt på nogle lortene, så man enten husalet dem også sammen. Men jeg synes, det er sjovt i FIFA, fordi, altså, dengang jeg startede med FIFA, der, du ved, der vidste jeg ikke så meget, hvad der fungerede, og hvad der var, at man skulle skyde tætte støjper hele tiden, fordi man ikke kan redde det, eller et eller andet. Det var bare sådan, jeg vidste, hvad min modstander gjorde. Jeg var rigtig hurtig til at læse spillet. Jeg var altid to steps frem, faktisk. For eksempel, før min modstander lægger en aflevering til Cristiano Ronaldo, så havde jeg allerede dækket ham op. Du ved, jeg var rigtig god til at læse spillet, og alt det der, ikke? Men sådan som tiden er gået, så har jeg så, for eksempel, i hver FIFA-år, der kommer ud, i starten af FIFA 21 her, så var jeg den første, altså, synes jeg i hvert fald, til at finde ud af, hvad der egentlig virkede. Ja. Og så var jeg også i to major-finaler i streg, næsten. Fordi jeg var så hurtigt til at finde ud af, hvad der fungerede, ikke? Men jeg synes, at jeg bare sådan, har det talent for at finde ud af, hvad der virker, når et nyt spil kommer. Og men det er sygt, ikke, når man tænker over det. Hvis vi bare tager competitive FIFA frem for alle andre spil. Hvor skrøbeligt det er som spiller at være i det. Fordi at du kan være verdensmester. Jamen det sidste har jeg, det år, og næste år kan du være top 1000. Altså fordi at de ændrer et eller andet, som var sygt godt for dig. Det er helt vigtigt. Ja, altså, på den ene side, så vil jeg sige sådan lidt, det er interessant og spændende. Det shaker det hele lidt op. På den anden side er det også sådan lidt, du får jo helt angst af det. Ja, det kan slet ikke være. What the fuck? Ja, hvad det siger du til mig? Du må selv være top professionel, eller bare være den bedste, så er du bare suttet dårligt næste år, fordi de har lavet en eller anden åndssvær ændring. Det er meget svært til i fodbold, hvis de fx hver år lavede nye regler i sporten, så okay, nu må du ikke hætte mere, nu må du kun lave saksespark, og ham der, han har skulle have 30 mål på hovedstået. Ja, altså, det er meget risikabel branche. Altså, Al-Barsha fx vandt VM i 2016. Ja. Altså, med alle respekt til ham, du ved det, ja. Han har vundet det største, man kan i FIFA, der har han vundet nu. Ja. Jeg har vundet klub-VM, verdensmesterskabet. Men det individuelle VM er selvfølgelig større. Han har vundet det, men efter han har vundet det, så har man ikke så hørt noget fra ham, eller set noget fra ham. Ikke? Og det er det, jeg har snakket meget med ham om, når jeg var ude og se Superliga. Jeg sagde sådan lidt, okay, ja, det er sindssygt, bror, al respekt, du er verdensmester, dit og dat, men det sværeste i sport, det sværeste i arbejde, det sværeste i livet generelt, det er at være consistent. Ja. Fordi det er ikke overdrevet svært, det er ikke, jeg skal ikke tage det fra, men at være varm musiker et år, for eksempel hvis vi tager musiker, det er svært at være det i 10 år. Ja. Det er svært at være, Ronaldinho var varm, været 2-3 år, det er svært at være det i 10 år. Og derfor Messi og Ronaldo, hvis vi tager dem, er jo out of this world. Så hvad jeg mener? Fordi at de kan blive ved med at være consistent. De bliver bedre og bedre næsten. Ja, og det der med, du ved, som jeg siger, det er nemt nok at være varm et år. Ja. Det er svært at være det i 10. Det er det sværeste. 100%. Altså det er især i FIFA. Ja. Altså det er jo altså nyt spil hver år. Ja. Altså tempoet kan være lige pludselig meget langsommere. Og så altså FIFA 20 for eksempel sidste år, der kunne man ikke gøre noget. Altså der var der intet skridegab, mente man. Det vil sige, at selv den dårligste spiller kunne vinde mod, ligesom at sige, du kunne vinde mod mig. Ja. men, altså, det betyder bare, at jeg spillede bare så dårligt. Og så det var svært at være consistent god, fordi Det var så tilfældigt, hvem der vandt, fordi spillet var 50-50, og man kunne skyde. Det er derfor, der altid er de der historier i FIFA. Der er altid den der historie, og den hunter sikkert også dig. Hver gang du lægger et eller andet op, og de der, så kommer der altid de der 3-4 chefs. Jamen, jeg har vundet over Fatty mange gange. Ja. Den hører du til gengæld ikke her. Nej, ikke rigtigt. Nej, forstår du, hvad jeg mener? Den hører du ikke. Du ikke. Jamen, jeg har knækket Dupree nu på Netcaféen. nej, det har du ikke. Præcis, men
Men ja, som sagt... En sejr i FIFA betyder mere end en sejr i Counter-Strike. Ja, ja, ja. Ja, præcis, fordi gabbet, som du selv siger. Ja. Mm. Hvad hedder det? Gutter, hvad hedder det? Fucking fed snak. Altså, du ved, jeg ved godt, vi kører lidt rundt i det. Men det, jeg nogle gange skal prøve at gøre, det er at samle lidt som i den... det handler om, som at rejse, når det er ting. Men hvis vi tager det her rejse... når man oplever så mange vilde ting, som vi har på kryds og tværs og sådan noget, stopper jeg nogensinde op og tænker, okay, den her... rejse, den er lige så vigtig som mål. Har jeg nogensinde haft den tanke? Altså, jeg har jo altid mit mål, every day, eller hvad man siger, lige siden jeg startede med at spille, har jeg selvfølgelig bare gerne, jeg vil være god til et eller andet. Mm. Det må man sige, det har jeg jo selvfølgelig opnået. Jeg har, og vi har jo, med mit hold har vi været, vi er blevet sådan defineret som the greatest of all time. Ja. Som man kan sige, det var ligesom vores, det var vores store the mål. The GOATS! Ja, lige præcis. Det var ligesom hvorfor vores mål, ikke? Hvorfor ikke en gedder her? Ja, det var vores mål i sin tid, da vi startede holdet, det var, at vi skulle være det bedste Counter-Strike-hold, der nogensinde havde eksisteret. Mm. Det har vi opnået, og har nok også opnået 2 år i streg. Og jeg har vundet, man kan sige, det er sådan... Det er som defineret som en VM, det er en major. Det er de største turneringer i Counter-Strike. Jeg har vundet 4 gange, og jeg kan huske første gang, jeg startede, var jeg bare sådan, hvis jeg bare kunne vinde den 1 gang, det var fedt, ikke? Og der er 2 af de klart bedste spillere i hele verden i Counter-Strike. Jeg har ikke vundet en major endnu. Så der er mange ting der er gået op i en høj enhed for mig, og selvfølgelig rejsen dertil har været super fed, men jeg tror også, at jeg ser det meget som en helhed. Jeg ser det, jeg er rigtig glad for alle de resultater, vi har skabt og alt det her, men jeg er også lige glad for den samtale og den effekt, jeg har haft sådan på samfundet, generelt acceptering af e-sport og alle de karrieremuligheder, der for det første er skabt for mig selv, men også for alle de andre nye, med alle de nye, der kommer til, og det her med accepten i e-sport, afkræftelsen af mange af de her fordomme, der har været, og der er selvfølgelig stadig rigtig, rigtig mange derude, men det her med, at jeg har skabt og været med til at skabe noget, der er blevet så stort og stadigvæk vokser, det synes jeg er rigtig fedt. Og det stopper jeg da tit op og lige at tænke over, at og kæft, hvor er der egentlig sket meget på den tid, jeg har spillet, og det har været virkelig, virkelig fedt at komme hertil. Men samtidig er jeg også lidt sådan skræmt og lidt bange for, hvad skal der ske efterfølgende, ikke? Altså, når jeg lægger musen på hylden, hvad skal der så ske, ikke? Musen på hylden. Ja, det er det, musen på hylden. Ja. Det er controller på bordet. Det skal overhænge. Lækkert. Ja, præcis. Men det kan jeg godt følge af, men hvad hedder det? Men det er bare, når man er så målrettet, som du er, kan jo høre det, du har altid haft den her målrettighed, så kan man nogle gange stoppe og godt glemme lidt det der med at være i nuet og nyde turen derover. Ja. Altså den rejse derover. Tiden går så pisse stærkt. Altså. Ja. Det, og der vi, og jeg, når jeg sådan tænker tilbage nu, hvor vi sidder her i 2021, og det var i 18-19, hvor vi absolut var allerbedst. Ja. Og vi bare, altså vi vandt bare turneringer på stribe, og vi tævede alle, og altså, det var, folk synes, det var nederen at se Counter-Strike, fordi vi tævede alle. Der, når jeg tænker tilbage, sidder her nu, så kunne jeg godt tænke sådan, åh, det var fedt at genopleve det, ikke? Altså, og nu tænker jeg sådan, shit, det er længe siden. Nu hopper jeg lige noget sjovt. Mm. Hvad har ændret sig? Er de andre blevet gode? Er I blevet dårligere? Ja, nu stiller jeg sådan et rigtig sportsjournalistisk spørgsmål. Ja, det er rigtig fint. Jeg har mikrofonen fremme også. Ja, det er fint. Jeg tror virkelig, det er en kombination af mange ting. Selvfølgelig er det en kombination af, at folk er blevet bedre og spiller og udvikler sig. Og så tror jeg også bare sådan fra min eget perspektiv, at jeg har bare opnået rigtig mange ting. Ikke? Så det, altså, den der sult, jeg havde for bare at sige, hvor jeg skal fandme bare vinde... Jeg skal vinde det trofæ, og det trofæ, og det trofæ. Jeg skal vinde så mange majors, jeg overhovedet kan. Ikke? Og det, altså, jeg har bare vundet rigtig mange af dem. Jeg mangler 1 trofæ at vinde af de store. Det er det. Cologne. Den her har vi røget ud i semifinaler 4 gange i streg. Så sulten kan godt være et problem. Mentalt, at man ikke kan holde sig selv helt deroppe hele tiden. Det er jo klart, når der kommer sådan en 16-årig knæk, der aldrig har vundet noget, men lige pludselig får at vide på, at du er fucking dygtig til Counter-Strike, og du kan blive noget fucking stort. Så tænker okay, jeg skal bare spille hele tiden, ikke? Jeg skal bare vinde alle de to turneringer. Det er jo klart, at han sidder med en anden type sult, end jeg gør. Men jeg tror, min sult, den handler mere om, at nu er jeg blevet 28, og jeg vil gerne bevise, at fuck alderen, det betyder egentlig ikke så meget. Ja, jeg vil gerne vise, at der er sgu en grund til, at vi var the greatest of all time. Ikke? Altså, nu er det mere blevet sådan en anden form for, at jeg skal bevise eller noget. Ja, i stedet for, at det bliver sådan, at nu skal jeg, i stedet for at opnå noget, så er det, at nu skal jeg bevise eller andet. Ja, den er også svær. Ikke? Det er præcis. Jeg kom lige i tanke om, at jeg fik faktisk aldrig dit svar på det der med overtræn. Mm, ja. Det fik jeg faktisk heller ikke dit, fordi jeg er ministeren. Jeg er værre en Clement til at afbryde. Nå, ja, det er fint. Jamen altså, overtræning er der klart noget, som vi har snakket om på vores hold, at vi kunne, i starten hed det gerne, at vi spillede 6-8 timer.
så havde sådan 6 timers træningskampe og sådan nogle ting, og så nu er det blevet mere sådan, at vi har 1-2 timer sådan teoretisk gennemgang, hvor vi snakker fejl og videreudvikling, og så har vi 4 kampe om dagen, som var 4 kampe af 1 time. Og vi vil helst ikke spille mere end det, fordi vi går meget op i at skulle have kvalitet over kvantitet. Så det er helt klart, det tror jeg helt klart. Og der er også nogen, der siger til mig, at jeg er ikke en spiller, der spiller sådan sindssygt meget Counter-Strike i min fritid, fordi jeg har brug for at komme lidt væk fra spillet. Der er nogen, der bare, når de træner, så har de lige en times svar, så sidder de bare og spiller 6 timer sådan individuelt med venner og alt muligt ting. Og jeg, der er at jeg falder den overbevisning om, at hvis du spiller for meget, så, så kan du også godt blive dårligere. Men jeg er også mere overbevisning, at hvis spiller du for lidt, så kan du også godt blive dårligere. Så det handler om at finde den der balance, hvor du, hvor du er varm, men du heller ikke, for mig handler det om, at jeg skal synes, at når jeg sætter mig ned foran computer til en træningskamp eller til en officiel kamp, så skal jeg synes, det er sjovt. Ja. Hvis jeg synes, det er kedeligt, så kan jeg ikke performe. Okay, men der er også stor forskel på jeres to forskellige games. FIFA ændrer sig hver år, Counter-Strike for det meste det samme. Meget det samme, Så det kan godt være, at det kræver mere træning for ham, end det gør for jer. Ja. Altså i starten af hver FIFA, så der er hvor mange timer bruger man, når det nye FIFA kommer ud? Altså, når det nye FIFA kommer ud, så bruger man 10 timer dagligt, tror jeg. Ja. Altså, jeg står op klokken, måske 12 nogle gange. Men altså, du ved, man åbner spillet, man skal åbne pakker de første 5 dage. Ja. Man skal få penge. Ej, det er faktisk det værste ved FIFA, jeg nogensinde kunne forestille. Det, Peter var her i starten. Jeg var her, da det nye spil udkom, og jeg var ved at rive hårdt af mig selv. Jeg kunne ikke tænke mig i det. Altså, det er ligesom at købe skrabbeløg, jo. Altså, det er helt væk. Men ja, der burde være nogle ændringer. Ja, det kommer der 100%. Vi har snakket lidt om det, og sådan, du har fået løbende. Det er ret fedt, når jeg kigger på igennem de research, jeg har lavet spørgsmål og sådan noget, at mange af tingene er, at vi har sådan stille og roligt lidt inde på. Det betyder, at samtalen er rigtig god og meget flydende og meget ærlig og sådan noget. Så det skal I have stor ros for. Tak. Der er jo mange tabuer omkring, at e-sportspillere er rigtig tørre og kedelige. Ja. Og lidt, sorry to say, det ord, jeg bruger, nørdet. Ja. Introvert, måske. Det er også en af de ting, jeg rigtig gerne vil med det her afsnit og den her podcast, det er faktisk at lave et langt afsnit, hvor vi snakker om en masse forskellige ting, hvor I også kan fortælle lidt, at prøv at høre, altså, vi har også fucking personligt, vi har også nogle meninger, vi har også dit, og vi laver også alle mulige ting, vi synes dit og dat og sådan noget, ikke? Men det må da også være irriterende, at der er sådan en, du er computernørd. Altså, det er jo det mest gammeldags ord, der findes jo, det er jo at være computernørd. Ja, det var også stereotypt, ikke? Altså, der er mange... Det er jo meget igen det her med fordomme. Det er det, jeg mener. Ja, og det er det, som jeg i hvert fald går meget op i at prøve ligesom at bekæmpe eller afkræfte. Ja. Altså, hvad med damerne? Tænker de bare, han blinker her? Tænker de fancy verdensmester, eller tænker de fancy computernørd? Fancy verdensmester. og så det må være hård jo alligevel, du ved, når man tænker over det, fordi du ved, hvis du skulle på date med en pige, du ved nu, at det er andet spørgsmål. Og sådan, hvad laver du? Så meget, jeg sidder og spiller FIFA. Altså, jeg synes stadigvæk, det kan være den dag, når folk spørger sådan, hvis folk der er uvidende, der ikke ved, hvem du er, hvad laver du? Der var en gut, der ringede til mig den anden dag fra sådan en forsikringsselskab og spurgte til mig sådan, hvad laver du så? Jeg spiller computer. Og jeg ved ikke, hvad fanden skal jeg sige, for det er det, jeg laver. Men det gode er så, altså, så er folk så sådan, jamen, jeg er så begyndt at sige, at jeg spiller computer, eller jeg spiller hos Astralis, eller spiller sådan. Okay, så ved I godt, hvad det er, så giver det mere mening for mig. Men hvad skal vi sige på en date? Nu har jeg jo kæreste på, men det var... Men hvad så før I blev kærester? Jamen, jeg har været i forhold længe, så det... Jamen, altså way back, jamen, der var det jo ikke stort, jo. Nej. Var hun bare sådan... er du computernært, eller hvad? Hvis jeg skal tage sådan medicin fra min egen kæreste, så er hun jo... hun er en sportsby, hun elsker sport, har læst idræt og alt muligt, så vi er jo sådan, i realiteten meget modsætning af den form. Ikke? Nu er jeg så selv også begyndt at synes faktisk, at den er sport og sådan generelt er ret nice. Så der har jeg også lært noget af hende. Men det er da klart, hun havde ikke lige forudset, at det var en computernørd, hun skulle være inde sammen med. Og det kan jeg da godt forstå, fordi... Men så kom parterne. Det er jo ikke super sexet at sige sådan, nej, men jeg spiller computer. Det er da fedt at sige, nej, jeg spiller fodbold for FCK. Altså, det er sådan, fordi det er mere socialt accepteret, på en eller anden måde. Ikke? Præcis. Ja. Men det er det bare ikke nogen steder, for eksempel, hvis du tager til Asien, Korea eller et eller andet, hvis du er League of Legends, så er du bare king. Champ. Men så er du champen. Ja, det er det. Altså... Så er du bedre end varmere end Son i Tottenham. Ja, det er altså, du ved. Ja. Så det er ret sjovt. Og det er jo det, jeg kan mærke på dig rigtig meget. Også for dig, den sags skyld, men nu har han snakket meget om det. At
bryde nogle tabuer er faktisk lige så vigtigt som mange af de andre ting. 100%. Som at vinde og du ved alt det her, fordi du får billedet og veteranen inden for den her verden her. Ja. Og du kan være med til at inspirere den nye generation. Både det der med at husk nu ikke bare sidde derhjemme i 12 timer i lukket lokaler og ikke spise og kun spise lortemad, men også at I er med til at vise hele vejen rundt om, 100%. Hvad det kan blive. Og nørd er jo også bare... Nørd er jo et godt ord. Det er netop blevet til et ord, som er blevet, der har fået sådan lidt negativ klang. Jeg kan huske, da jeg var ung, der var det sådan noget om, du ved, man gik i skole, man troede, man var sej, og så du var alle dem, der var nørder, det er fucking nørder. Hvad for en slags nørd du var, om du var bognørd, computernørd, whatever, det var bare nørder. Ja. Og det var meget totalt ignorant og dum måde at se tingene på, fordi jeg har det sådan, hvis min barn blev nørd til et eller andet, synes jeg, det er det sejeste. Det er fucking sejt. Det er det bedste og det sejeste. Det. Hvis du er god til noget, hvis du giver liv til noget, hvis du generer omkring, det er et positivt ord. Ja, er der en computer? Altså, jeg synes det er også det fedeste. Men du bruger det positivt. Jeg synes det er også det fedeste. Jamen, jeg synes det er også det fedeste at spille computer, selvom jeg ikke skal sidde og træne, men spiller med andre spil, fordi det må jeg synes det er fedt at være sammen med mine venner eller bror eller hvad det var der. Det. Har vi bror? Altså, jeg bruger jo selv gaming meget som det der med at ligesom hvis jeg tager til fodbold eller tennis whatever, jeg bruger det som sådan en afkobling. Ja, så jeg har for eksempel gennemført Red Dead Redemption 2, jeg har gennemført jeg har gennemført alle mulige spil. Fuck Sekiro, det gennemførte jeg kraftede med, ikke? Det smed ud i skraldespanden. Er der sygt et svært spil. Også fordi man kan leve sig ind i det. Wow, det er det sværeste spil. Det er det der, du tror du var... Ikke spil. Sekiro, det der... Shadows Die Twice. Det der samurai-spil. Jeg så også Sarah Frost, hun gamer jo også rigtig meget. Og hun skrev nemlig om det. Så sagde jeg bare, held og lykke. Ja. Held og lykke. Ja. Du ved ikke, det er sådan noget, det er sådan et spil. Du prøver at smadre ham til bossen 50 gange. Så stopper du og har en pause på 2 timer. Fordi du mentalt skal ind til dig selv lige og du må spise. Og så siger du, okay, nu tænder jeg spillet igen. Nu prøver jeg. Og du bliver hakket. Og bliver hakket. Ja. Man skal virkelig være god til gaming. Ja. Hvis man skal... Det er det eneste spil, jeg ikke har gennemført. Som du givet op på. Ja. Men prøv at forestille et spil, der er så svært, at du giver op. Okay, sygt. Vi snakker timing. Timing er så syg. Når sværhedsgraden er den samme, du kan endda gøre den sværere. Okay. det er jo sådan noget. Timing er så syg, at hvis du slår nu, og han ikke slår og parerer, og du ved, sådan noget. Ja, ja. Altså, vi snakker millisekund. Ja. Sygt. Ja. Du skal prøve det. Hvis du gerne vil prøve at teste dig selv i, hvor god er du til gaming. For du har jo spillet mange forskellige games, hvor du har været faktisk ret god. Ja. Sekiro. Sekiro. Ja, til PlayStation. Gå hjem og hente, og så få Rage. Så sådan et billede er der bare gennemført. Det er det. Hvad hedder det? Der var en ting, vi har snakket lidt om det her med træning. Der var en ting, der slog mig rigtig meget. Adidas lavede, tror jeg, som en af de første sports brands, et sponsorat med en e-sports atlet, som var lavet sådan en meget sådan en rage og meget rav i miljøet. Fordi at e-sport er ikke sport. Du ved, ikke? Da de så lavede reklame, eller lavede pressemeddelelsen, eller hvad fanden det var, der handlede omkring det, der var det de fokuserede rigtig meget på, det var en e-sports atlet. Differencerer sig rigtig meget fra andre atleter, ved at de har rigtig mange timers træning. Det kan godt være, at den ikke er fysisk, for det meste. Men det er mange timer, man putter ind, hvor at en fodboldspiller, jeg kender, jeg har lavet et fodboldprogram, der hedder Sat Af, hvor vi interviewer fodboldspillere rundt omkring i verden og sådan noget. Der finder man jo ud af, noget disrespect, men at fodboldspillere laver faktisk ikke særlig meget. Og det synes jeg var interessant. Ja. Det synes jeg var rigtig interessant set fra Adidas side, da de designede med Ninja, som Fortnite, og han er også god til alle mulige andre spil, at det er det, vi fokuserer på. Så jeg ved egentlig ikke, hvor jeg vil hen med det, andet end at det var bare en observering, jeg lavede. Og det er det, jeg synes, der er interessant ved e-sport kontra almindelig sport, at der er så mange psykologiske timer, og så mange bare reelle timer. Altså, ja, bare timer. Ja. Så for 1 time, 10 timer, du ved ikke. Ja. Og er det noget, der har fyldt meget hos jer sådan der? Altså man kan sige, der er jo... det her med, at der er jo ikke det samme fysiske element, der er som en fodboldspiller, en håndboldspiller, whatever. De bruger jo deres krop på en helt anden måde, end hvad vi gør. Så de har jo også brug for noget restitution, når det kommer til, at de har haft hårde træningspas, og de har spillet kampe og ting, så jeg skal have hviledag.
Hvorimod vi er jo noget mere, hvad hedder det, let tilgængeligt i takt med, at vi bare bruger en controller eller en mus eller keyboard. Så selvfølgelig er der mulighed, der er mulighed for at smide mere træning ind, og der er mulighed for at holde mere kontinuerligt, end hvad de gør. Så selvfølgelig tror jeg også, det, noget, det hjælper også til ligesom at højne niveauet rigtig, rigtig meget. Men altså, man kan sige, det er jo bare, det er jo bare sådan, de to forskellige genrer er. Ja. Nu er det nu har vi været meget sådan i starten, vi har været lidt rundt omkring, det er faktisk meget sjovt. Normalt gør jeg ikke så meget det i interviews med at køre så meget rundt, fordi at, men grunden til at gøre det den i dag, det er faktisk fordi jeg oprigtigt sådan helt inderst inde er rigtig nysgerrig, og der er mange ting jeg ved om gaming, og så er der rigtig mange ting jeg ikke ved. Og når man er nysgerrig af natur som jeg er, og jeg har interviewet i 10 år, jeg snakker rigtig meget, men jeg stiller også rigtig mange spørgsmål, det gør jeg også i mit privatliv, når jeg er sammen med mennesker. Så kan jeg bare mærke, at jeg synes, det er rigtig fedt i dag. Fordi jeg er ligesom sådan en lille barn, som bare sådan sluger. Forstår I, hvad jeg mener? Sådan, at jeg lærer rigtig meget at gå herfra, og føler, at jeg er stedig XP i mit liv. Druxito, han er stedig XP fra 50-70, når han går herfra. Ikke? Så kommer damerne. Ja, så kommer de, ikke? Parterne, du ved, ikke? Nej. Hvad hedder det? Hvordan, sådan helt kort lavpraktisk, ikke? Hvordan fungerer en dag som for dig for eksempel? Lige nu holder jeg pause på, når jeg skal forberede mig til en turnering her. Der skal du lige afbryde mig og sige, hvad har vi hos Counter-Strike, der har vi ikke? Der er det ikke pause. Der er det ikke pause. Det var det, du sagde, inden vi startede interviewet. Der var du sådan, hold nu kæft, fattig mand. Vi har kraftedeme nogle pauser i Counter-Strike. Og han er bare sådan lidt, hold lige pause. Det er eneste pause for Counter-Strike, jeg har, det når jeg laver det her. Ja. sorry, jeg afbryder det. Nej, selvfølgelig ikke. Men ja, altså lige nu holder jeg en lille pause. Har du pause? Ja, pause. Det skal jeg gøre. Pause, får du løn for det, eller hvad? Altså, i starten af FIFA, så der bruger jeg rigtig, rigtig mange timer de første to måneder, ikke? Ja, på Open Parker, ikke? På Open Parker, og lære spillet at kende, og finde ud af, hvad der virker, ikke? Og alle de her ting, der. Den her pointpunkt der. Og så får det implementeret i mit spil. Ja, han sparker med dig, man. Nej, han prøver bare at få FIFA til at se dårligt ud. Jeg tager pis på dig. Det her, det er en fed snak, fordi der er noget ærlighed. Ikke? Ja, så, ja, hvad siger du? Lige nu bruger jeg ikke så meget tid, men i starten af hvert fald, altså 10 timer dagligt. Vi mangler stadig få sådan okay, så lad os sige, FIFA kommer ud, og turneringerne er i gang, e-superliga er i gang, whatever. Du er ikke e-superliga, men du har alt det andet er i gang. Hvordan ser en hverdag ud? Sujuk med æg. Lige. Er det undskyld, jeg afbryder, men er det en ting? Fordi det spiser Danny også virkelig meget. Det er bare tyrkisk kultur. Sådan jamen, det er sådan, når Danny spiser du? Når jeg sujuk med æg. Ja, har du smagt det? Det smager bare sindssygt. Ja, sujuk er sygt nok. Han har faktisk engang købt sådan sujuk. Prøv at der er en ting med sujuk og gaming, det skal jeg fortælle dig. Ikke? Ja. Det er sujuk toast på netcafé. Det har han også lavet til mig en gang. Det smager helt sindssygt. Du kan ikke have sujuk toast på din netcafé, ikke? Så er noget galt. Så er du en dårlig netcafé. Så er ikke en gamer. Nej, men så er du netcaféen, ham der ejer en af den. Han har begået en fejl. Han har ikke forstået det. Altså, det var ikke fordi, jeg skulle afbryde. Nej, det gjorde sig alligevel. Er det ikke rigtig fedt? Netcafé uden sujuk toast. Og hotdogs. Måske også hotdogs nogle gange. Ja, hotdogs. Når man ikke lige overgår, men 100%. Og så lige giffelpakke sådan af. Den er rigtig god, hvis man også skal bestille på tastatur, og det kommer ned med det til dig. Præcis. Præcis. Den er varm. Hvad er det en netcafé, jeg skal det kan godt være, alt teknologi ikke altid er godt, men den der slags teknologi, den er god. Jeg tror, jeg skal åbne en netcafé med salatbar. Det er folk sgu da ikke. Kun for sådan en gamer. Det er en god idé, men det er jo også sådan, at hvis vi tager på netcafé, så tager vi på netcafé for at spise en salat. Jo. Det er det samme, som McDonald's bestiller med salat. Det gør man ikke. Det gør man ikke. Nej. Ja. Men typisk en dag. Sujuk med æg selvfølgelig over. Og så 2-3 timers gaming, hvor jeg prækker mod prosen. Træner. Hvor man træner mod de bedste i verden, lige ser sig selv, hvor man selv ligger. Ja. Men i starten er helt, altså i starten er det værd at spille 10 timer dagligt. Ja. De første to måneder, eller ikke 10 timer dagligt, men måske der omkring. Men midt på året, 2-3 timer dagligt, lige for at se, hvor man ligger, og hvad de kan, og hvad har de lært. Laver interviews nogle gange. Nogle nye driks og sådan noget. Ja, holder det lidt fysisk. Præcis. Det vil sige faktisk, at I har faktisk meget lignende en hverdag, end hvilket som helst andet lidt. Ja. Jeg tror, at den er selvfølgelig lidt anderledes i dem, sådan at du og Fatih er jo mere alene om det, hvor vi er som hold. Ikke? Ja. Så vi har også meget evaluering af taktikker og nye taktikker, der skal laves, og det der, det gjorde vi forkert, og
ja, der er mange ting sådan, men også vi har både sådan noget, så har vi lidt fysisk træning inkorporeret en gang imellem, og så har vi ja, lidt forskellige ting og så her, men det, vi har også de der timer, vi spiller, og så ja, vi spiller jo gerne fra 11 til 18, ikke, hvor vi har gennemgang og sådan nogle ting, og så gennemgang og taktik og... Helt klart. Nu har corona fået rigtig mange ting op, men det der er sjovt, det er jo, vi er jo online-verden, så på nogle punkter så corona boostet rigtig meget nogle ting i webshops og online-verden. Kan I mærke, hvor stor forskel der er på fans online og fans i real life? Og sådan hele den der ting? Ja, så altså, jeg synes, at der, for det første synes jeg, det er mega nede, at corona har været her. Det synes jeg nok alle sammen. Ja. Så selv fordi det har ødelagt rigtig meget for mig, sådan med Counter-Strike, det der med, jeg synes, det var fedt at tage til turneringer og spille for de store crowds og alt det her. Det gav mig noget energi og levere en fed oplevelse for mennesker. Ja, det trives jo. Så måske andre får nøje. Ja, ja, det er det. Og det er også det, vi er nået til nu, med, hvordan spiller i øjeblikket. Der er rigtig mange af de her spillere, som før i tiden ikke præsterede eller ikke var så gode. Jeg er kommet frem nu, fordi derfor for det første har været mere mulighed for at spille, men også fordi, du ved, som I også nævnte tidligere, man sidder hjemme i underhakker og sidder og hygger, ikke? Altså, det er nemmere at performe hjemmefra. Der er også nogle pros, der spiller med underbukser, ikke? Altså, jo, hver dag. Ja, simpelthen i turneringer også, og så er det bare trøjen om på. Ja. Ej. Jo, okay. Nej. Ja, Leopoldo. Der var ingen. Leopoldo underbukser. Han er Nico, altså. Den fra Bilka. Hvem? Kender du ikke de Leopoldo underbukser? Ja, altså. Den der. 40 kroner. Den er løb der. Peter, du har udtalt dig, at det er blevet mindre taktisk. Ja, det er det også. Uden tilskuer. Jamen, det er det helt klart. Mere i den forstand, at... Ja, man kan sige... En ting af det med at spille de her store turneringer på de her store scener og alt det her med, det er jo selvfølgelig også, at du har ikke altid kunne høre alle de små detaljer, som du kan, når du sidder hjemmefra. Og det er jo fordi, at der har været larm fra publikum, og der er bare mange andre ting, der er anderledes. Så når vi sidder der, og hvad hedder det, og du også forestiller, hvis du, hvis fjenden er ved at lave en taktik, og de... Så lige i det, de skal til at køre, så bliver de angrebet, og der sker en masse ting, og så begynder de så at råbe og skrige, eller ikke råbe, som betyder, de sidder og svirer og fyrer information videre til den anden, fordi, der kommer en bagfra. Så kan jeg godt være sådan, hvis jeg ved, at jeg er så på vej i ryggen på dem, så hjemme, der ved jeg bliver nødt til at liste hele vejen, og ikke lave noget larm, fordi at de er ikke stressede, og der er ikke noget larm, sådan, men hvorimod til store synninger, der er meget larm, og publikum, der sidder og siger, hvad er nogen, der bliver skudt, og alt det der også. Så kan jeg godt sige, fuck det, jeg lister ikke, de kan ikke høre en skid alligevel, fordi at de sidder og råber i ørerne på hinanden, og der er larm, og så lige pludselig kommer jeg i ryggen på dem, ikke? Det er jo også en taktik, du spiller på, at miljøet er anderledes, og det er jo, hvad det er, og i takt med, at det hele også er blevet mere online, så folk har bare grande coronas. Altså, de tør alt hjemmefra. Der er ikke den samme form for, fuck, jeg tør at gøre det her, fordi hvis jeg gør det her, så kan jeg tabe kamp og sådan noget. Og der er alle de mennesker, der sidder og kigger på mig, det er noget værre noget. Ikke? Men har I så trives under det, eller ikke trives under det? Det har været et kæmpe slag for os, det her, at spille hjemmefra, fordi vi har været vant til kun at spille. Og også i den forstand, at mange af de hold, som har været vant til, du ved, der er mange af de der up-and-coming hold, som har spillet rigtig mange online-turneringer hjemmefra. Vi har jo aldrig spillet, jeg tror ikke, jeg har spillet en kvalifikationsturnering i de sidste 4 år, eller sådan noget, fordi vi har bare været med, fordi vi har været det bedste, så vi er altid blevet inviteret. Fuld varm. Så vi er bare blevet inviteret. Hvorimod der er mange af de her hold, der kommer nedefra, som nu er blevet rigtig, rigtig, rigtig dygtige, som nu får alle invitation. Men før i tiden, der spillede de jo kun kvalifikationsturneringer, og de spillede turneringer og cups hjemmefra. Så de trives jo i at sidde derhjemme, og de spillede de her kvalifikationer og alt det her. Og så lige pludselig... Det har bare virkelig gjort noget, at de har været vant til, at deres hjemmebane har været hjemme på deres værelse, for det er det, at de har spillet. Vores hjemmebane har altid været til de store sendinger, når vi har spillet rundt omkring. Og der er altid, så er stolen lidt anderledes, så er bordet lidt anderledes, så er skærmen en anden skærm, sådan ting. Så det der med også at kunne være ligeglad med, hvordan din hvad skal man sige, ramme, den ligesom fungerer. Men noget, der slår mig i det, ikke? Når I spiller Counter-Strike, det er jo et hold. Du er det, man kalder fragger. Du går forrest. Det er jo lige pludselig kæmpe stor omvæltning for dig. Ja, jamen det er altså rent taktisk for dig. Ja, og så kan det jo være, at hvis man er noget andet på sit hold, at det er kæmpe positivt til det her med at spille hjemmefra. Jeg synes, det har været, altså jeg tror, at den største påvirkning, det har været for mig, det er jo bare gejsten har været anderledes for mig. Ja. Altså, jeg har ikke kunnet at skulle sidde og sætte sig op til at spille en kamp hjemmefra, simpelthen den samme turnering, men hjemmefra,
Ja. Ej, der er publikum. Jeg sad i mit eget fucking værelse, og sad med et latterligt webcam, og sad og filmede mig. Ja. I forhold til at have, ved jeg det, 20.000 mennesker, der sidder og råber og skriger, og hypen og opbygning, og du laver entrance, og du går og giver fans high five, og du kan bare mærke, at du får kræftet med 1.000 myrepatter over det hele, ikke? Fordi det bare er så fedt. Og du sidder bare og elsker det, og du sidder bare og lapper det. Ikke? Ja. Det tror du stadig... Sådan noget det savner jeg sgu. Heroic og Gambit kommer til at være ligger nummer 1 og sådan noget, når der kommer Lance tilbage. Ja, det er altså svært at sige, fordi det er Heroic og Gambit, det er to, sådan et østeuropæisk hold, og så et dansk hold. Det er vores, han har jo været vores rivaler længe, som har begyndt at spille rigtig godt begge hold, og er en af de hold, som nok gør det bedst i øjeblikket, som nummer 1 og 2 i verden. De jeg vil ikke sige, de kom ud af ingenting, men det er i hvert fald spillere, som ikke har været med, hvor de har, altså hvor de allerstørste turneringer er blevet spiller. Så de er lige pludselig kommet de her de sidste halvanden år og virkelig, virkelig begyndt at præstere rigtig godt. Og de, selvfølgelig har de har arbejdet fucking hårdt for det. Rigtig onliner hold. Det man kalder. Man kalder det en onliner, når de jeg ikke er blære mig med, at... Du er også onliner. Jeg er totalt onliner. Jeg tror faktisk, jeg vil være bedst. Du skal tænke på, min bror, han vinder altid ret meget i FIFA online. Ja. Men når han sætter sig ned og spiller med mig, er jeg meget dårligere end ham. Ja. Så kan jeg faktisk fuck lidt mere, fordi det mentale, at jeg kan snakke lort til ham, når han taber bolden. Der er stor forskel på det. Der er stor forskel, for der er ikke det der. Jeg synes også, det var meget spændende lige hurtigt, i forhold til det der med publikum der. Ja, kæmpe. Der har været meget debat, eller der var meget kontroversielle debatter med det der med, kan I høre, når der er en bag jer for eksempel, hvis publikum råber? Er der sådan noget, I tænker over? Ja, 100%. Ja, altså, publikum. Men lige for at afrunde det der med Heroic og Game, det er jo to hold, der virkelig arbejder rigtig hårdt for det, men det er jo klart, at hvis de... det sidste halvanden år har været trivet selvfølgelig, fordi der har været andre muligheder at sidde hjemme for at spille. Ja. Og så lige pludselig en dag skal de tage til en stor turnering og spille, hvor der er publikum, og der er noget andet setup og sådan noget. Jeg tror, det kommer til at være svært for alle. 100%. Men de kommer til at have den ekstra del pres på, fordi at alle andre ting er hjemme. Okay, nu skal de videre og performe, og de kan også bevise, at de også skal spille godt der. Jeg tror godt, de kan, men det kan godt være, at det måske ikke lige er den første turnering. Det kan godt være, at der lige går et par turneringer, før de finder frem til 100%. Det. Men det der med, også når der kommer bagfra, det har vi jo spillet på mange gange, og det kan vi ikke gøre ved. Men det er jo sådan noget med, at sådan med knife folk, at stikke folk i ryggen med kniv og sådan på de store sådan, det kan du realiteten ikke, fordi så snart du sniger dig op på en anden, du rykker på en, så begynder publikum at sige, og det kan du godt høre. Ja. Du kan høre sådan, selvom vi sidder med lydsættet headset, så kan vi godt høre, at der sker en anden klang i arenaen. Mm. Og så alle, jeg tror, det er meget sjovt, fordi når vi hører det der, så samtlige søg, alle spiller på søg, drejer lige 180 grader og kigger, nej, det var ikke mig, nå, okay, det var, ja, sådan der. Gud, jeg kan faktisk blære mig med, at jeg har været over at besøge Fnatic på deres hovedkontor i London. Mm-hmm. Det var fucking hjernedødt. Ja, sindssygt. Det var sådan, hvor det virkelig gik op for mig, sådan lidt, okay, jo, det her det er jo, ja, altså, det her gaming, det er for sindssygt. Og det bringer mig tilbage til, at jeg godt kunne huske mit spørgsmål nu. Ja. For nogle år tilbage, så forstod jeg ikke, at man sad og så Twitch. Mm. Jeg synes... Det var det underligste. Mm. Fordi at gaming nemlig for mig var socialt med folk, og ikke så meget online, eller afkobling. Ja. Så jeg sad derhjemme, og så var jeg sådan lidt, det er noget, jeg aldrig kommer til. Så lige pludselig, så fangede jeg mig selv i at sidde og sten heftig meget Twitch. Ja. Og begyndte at forstå, hvorfor. Og fra min side af Twitch, det var sådan noget med, jeg var begyndt at spille Call of Duty, Warzone, og så var jeg sådan lidt, fuck, jeg er ikke god nok. Lad mig sidde og se en masse folk, der er fucking gode. Mm. Og så begyndte jeg at forstå, Det kan jeg godt forstå, men det man bare skal huske, det er, at i løbet af 24 timer, så alle underholdningsplatformer er i konkurrence med hinanden. Mm. Vil du spille fodbold, vil du spille PlayStation, vil du se Netflix, vil du... Altså, alt er i konkurrence med alle om at få en forbrugers... Og forskellige mennesker har forskellige timer sat af til at lave noget, de har lyst til at lave. Hobby eller whatever det er. Eller et eller andet, ikke? Og jeg sad og tænkte sådan lidt, Twitch kommer nok aldrig til at blive det, jeg vælger frem for at gøre det her, eller det her, eller det her, eller det her, eller det her. Mm-hmm. Især fordi jeg har rigtig meget arbejde, jeg arbejder rigtig meget, og især fordi jeg har venner, familie, kærester, whatever, alle de her ting, ikke? Mm. Og så fanger jeg mig selv, og jeg var meget sådan... Jeg forstår ikke det der Twitch. Faren kræftede mig selv at sidde og se det, i stedet for noget andet. Nej. Det synes jeg var meget interessant, men jeg gjorde det, fordi at jeg gerne ville blive bedre. Så jeg så det som sådan en på en måde coaching og underholdning. Underholdning på den der måde, fascinationen af, fuck, hvor er ham her hjernedød god. Ja. Så en blanding af underholdning og coaching, altså learning.
Hvordan ser I den del af det? Altså sådan, bruger I også meget tid på at se det som, bruger I det mest som coaching, eller ser I det som underholdning, eller? Fordi udefrakommende, jeg er alligevel en halv ting, jeg er sådan en halv gamer, halv, du er fan af det, men hvis du snakker med en person udefra, som bare spiller den nogle gange, eller slet ikke spiller, som bare ser som e-gaming, som computerne, eller de forstår slet ikke, kun nu bare ud af fucking trille en bold, eller et eller andet, de kan jo slet ikke forstå, at der er en million mennesker, der sidder og ser en person spille. Ja. Fordi det er også vel måske så også være, prøv at høre, jeg har da ikke lyst til at se nogen spille. Jeg har lyst til at spille. Ja. Hvorfor skulle jeg se en spille Counter-Strike, når jeg selv kan spille Counter-Strike? Ja, det. Var, altså personligt for mig, så... Ja. Altså, det var blevet langt spørgsmål. Måden, jeg også kom ind på scenen på, det var, så ville jeg være at spille meget og dedikere altså, meget mere tid til FIFA og afprioritere fødselsdag og... Hvem café i turen, ikke? Yeah. Alt det der, alle der shababs der. Så og så udover det, jeg spiller meget, og jeg, altså jeg spiller ikke bare for at spille, jeg spiller for at lære noget. Så jeg også på Twitch, FIFA streamers. Dengang, dengang dem der var de bedste i verden, kiggede på hvad de gjorde. Du ved. Så al den, altså al den tid der, det inspirerede mig. Du ved, jeg lærte en hel masse ting. Så altså Twitch har helt klart hjulpet mig med at være 100%. Der hvor jeg er i dag. Jeg synes bare, det er meget interessant, fordi så sort og hvid, jeg var på det. Ja. At jeg alligevel endte med at fange mig selv i at sidde og stå op. Ja. Og tænke, nu prøver jeg lige en time på at se. Ja, min, og det er fremtiden jo. Min egen bror havde den samme holdning, som du havde. Det var, når jeg tænkte, hvor fanden gider du sidde og se en spil, du selv kan. Ikke? Præcis. Men det var også way back. Men tror jeg bare, han... Altså, jeg bruger ikke selv Twitch stream sådan, som for at lære noget. Nej, det tænker jeg. Det kommer selvfølgelig an på, hvad men, vi skal lige have det der. Kan I ikke lave det der, hvor I giver ham det der briller på? De der, dog, du ved, det der, det skal vi ikke lave sådan en der til den? Det er ikke tid til, men hvis I får tid senere på ugen, lav lige den der til den, ikke du? Men altså, selv når der kommer til Counter-Strike, så gør jeg det i hvert fald ikke. Nej. Måske FIFA. FIFA vil jeg kigge på, så. Ej. Prøv at høre her. Hvis du er så god til Counter-Strike, og du sætter dig ned og spiller andre skydespil, ikke? Call of Duty, whatever, et eller andet, er du også varm? Jeg er generelt god til first person shooters, helt klart. Nej. Altså, skydespil? Ja. Ja, jeg får en god brandvarm til Counter Strike. Så det er måske sådan lidt, at man har et talent for gaming nogle gange. Det tror jeg. Ja. 100%. Ja. Altså sådan, det har jeg i hvert fald fået. Jeg har i hvert fald en holdning på, at altså talent, det overkommer næsten mere hard work. Altså. I gaming. Ja, det synes jeg. Men det sjove er, fordi det i sport sådan der generelt, så er det sådan noget hard work beats talent. Ja, when talent doesn't work hard. Ja. Men det lyder også lidt dumt, når jeg sådan står på filet og siger sådan noget der, mand. Nej, det kunne godt være, det er din holdning. Hvorfor? Det er da en fed holdning, for den er så anderledes, end hvad alle andre siger. Jeg ser alle andre siger nemlig. Jeg ser mange, du ved, som ikke spiller spillet, og som ikke har den store gejst, men på grund af, at de har det talent der, inden for FIFA i hvert fald, så kører de stadig til turneringer. Selvom de kommer så langt til turneringer, men de kommer stadig, du ved, de er stadig en af verdens bedste, ikke? Ja. Så talent har virkelig meget at sige. Jeg ved ikke lige... Jo, jeg uden selvfølgelig har talt lidt meget at sige. Det har det vel i alle ting, når det kommer til konkurrence. Færdig. Koncentrationsevnen i gaming er en vigtig faktor, ikke? Meget vigtigt. Ja, på det højeste niveau, ja. Hvordan træner man det? Og hvordan træner du det? Og hvad gør du? Giv mig lige noget af det der, jeg har brug for. Altså, måden jeg koncentrerer mig meget på, det er at være... Altså, det er ikke fordi, jeg kan nogle øvelser, men jeg synes, det er meget med at sætte sig op til kampen, for eksempel. Hver gang jeg spiller en competitive kamp, så prøver jeg sådan at få mig selv til at være nervøs. Og du er lidt sådan spændt, fordi hvis man er nervøs og du nerver alle det der i en kamp, så får man det der 5-10% ekstra koncentration der. Okay. Altså det er ligesom, du sætter dig selv op til, at det her det er en vigtig kamp. Det er ikke bare endnu en. Præcis, det er ikke bare en normal på en competitive kamp. Altså sådan, nu skal jeg vinde. Og... Men det kan også virke den anden vej rundt. Det og det er jo også. Det, der måske nok gør forskellen på top-atleterne inden for e-sport er ikke. Fordi hvis du trives med det, så er der nok en grund til, at du er i toppen. Og hvis du ikke trives med det, så er der nok en grund til, at du ikke er i toppen. Ja, 100%. Altså for eksempel. Ja. Det der med at sætte op til kampen. Det der dog life. Ja. Det der med at sætte op til kampen og lægge det pres på dig selv. Få den der nervositet der, de ekstra procent af koncentrationen. Det er sådan, jeg kan koncentrere mig i kampen. 100%. Gør I noget? Altså jeg har set, at I har haft sådan nogle tester og sådan noget. Hvor I skal lave alt muligt, du røre alle mulige farver og måler jeres koncentrationsevne. Ja, altså det har jo både været med koncentration og hvad hedder det, og reaktionstid. Altså, men jeg sidder med at, og sådan, for mig at være fysisk aktiv og sørge for, at mit mentale sådan,
Welby, den også kører. Det er vigtigt for mig, men også som Fajde siger, det her med at forberede sig god op til kampen, og sætte sig op til kampen, og alt det her, og føle, at det er sjovt at sidde og spille, fordi der er ikke nogen mennesker her i verden, så jeg tror, der trives ved at sidde og lave noget, de synes er sjovt, så ryger koncentrationen også bare meget hurtigere. Ja. Jeg har lagt mig til, jeg er den bedste version af mig selv i sport, hvis jeg er meget fokuseret, ikke nervøs, men også glad. Ja. Det vil sige, jeg er sådan en, jeg tror, den der måde, lidt a la Ronaldinho-vibe, ikke? Den der, men den der, hvor du er hygge på, men du er stadig fokuseret, men du er stadig det der, jeg er den bedste, bare rolig, du ved. Jeg skal nok slaste dig, du ved. Jeg har da altid lidt sådan, nu er der et term i ongel game, når man troller. Ja. Altså, så jeg er også lidt bedst, når jeg er sådan lidt troll. Jeg er sådan lidt ligeglad med det hele, på en eller anden måde. Jeg er sådan lidt ligeglad, men jeg er ligeglad. Ja, men jeg forstår 100% lige det, jeg forklarede, ikke? Ja. Sådan lidt. Får lige den der bar. Sådan, du er sådan mig. Jeg er lige skold, men du er bare bedøvende, jo. Jeg er lige skold, men jeg laver det sjovere. Det er fordi, du er ikke din helt egen goat zone. Du er fattig. Spiller I stadig med jeres venner for sjov, når man er så god, som I er? Altså sådan. Ikke så meget Counter-Strike. Der har jeg brug for at spille noget andet. Okay. Men jeg spiller nogle andre ting. Hvad spiller du så? Jeg har spillet mange forskellige, men altså lige ved den, så har jeg spillet det, jeg går lidt væk fra, fordi jeg rent faktisk har fundet ud af, at det fucker med mit spil. Nå. Altså med min Counter-Strike. Fordi musen bliver brugt på en anden måde, så jeg kommer socialt ud af den. Okay. Men altså ellers så ser jeg så alt muligt andre strategispil, og alt muligt små gøjlerspil og sådan noget. Bare sidde og hygge med det. Spille lidt World of Warcraft med den store bord, sådan ting og så her. Hvad med det? Altså, det. Du spiller stadig FIFA med folk, har lagt. Ja, altså sådan, præcis. Sådan, du spiller sygt meget det der basketspil, eller hvad? Ja, altså, jeg spiller også meget basketspil. 2K, ja, præcis. Ja. Jeg spiller også meget. Jeg spiller meget LoL nu, igen, nu har jeg en lille pause. Jeg spiller også meget Counter-Strike, faktisk. Okay. Men altså. Bruger du LoL? Ja, ja. Hvad? Bruger du LoL? Ja, Platinum 2. Nej. Ja. Okay. X-Masters for 2 år siden. Er det? Ja, jeg har været rigtig god. Okay. Men så jeg hvis jeg starter på at spille, har jeg lyst til at være rigtig god i det. Counter-Strike er måske meget langt fra, ikke, men altså. De andre spil der, så føler jeg faktisk, at jeg godt kunne være rigtig god, hvis jeg bruger tid, hvis jeg fokuserer all in på det, men altså, tilbage til det med FIFA der egentlig, det der med, at altså, vi kender det godt selv, når vi tager et sted hen, hos shababsene, og der kun er, og vi er der for hygge, så er der altid FIFA klar, og en skærm klar, ikke? Der er ikke andre spil end FIFA. Det er klar til at bedøve hjernen. Præcis, men altså. Nu er der er nogen, der drikker, nogen, der ryger, der er nogen, der spiller FIFA. Der skal være et eller andet, så du ikke kan slukke tankerne, du. Præcis, men nu er der corona, så der er ikke så meget aktiviteter, men generelt er der altid FIFA, der hvor man hygger, ikke? Der, også VM-caféer. Du kan heller ikke lade være. Ja, men har du nogensinde været sådan en type, hvor du føler sådan, at du er så god, at du, det er sådan et, der er for meget på spil for, at du tager den her kamp, og du sidder sådan, nej, det er fint, jeg skal ikke spille, fordi hvis han nu vinder, så har han den der Har du haft den før? Ja, 100%. Der er folk også sådan, vil du spille 1-on-1 med mig? Nej, jeg gider bare ikke det. Ja, præcis. Altså, men 100%, der er nogle ting, du ved, hvor man tænker, er det værd at spille, fordi jeg har aldrig at tabe, jeg har ikke noget at vinde. Ja, jeg forstår. Der er ikke sådan. Ja. 100%. Hvad hedder det? Fati, du har spillet for Øsils hold. Mødte du ham nogensinde? Ja, jeg ved ikke, hvad jeg synes. Altså, jeg mødte ham en gang, 5 minutter. Ja. Det var sådan lidt. På det hele dårligt, ikke? Det var ikke så godt. Det var ikke derfor, du signede. Altså, ja, præcis. Det var derfor, jeg signede. Jeg gerne ville se ham mere, ikke? Jeg ville gerne lave noget content med ham. det var ikke så godt. Altså, så nu? Spiller han i Fenerbahce? Gør han ikke det? Ja, han spiller i Fenerbahce. Og du er stor fan af Fenerbahce. Gør han klubben, ikke? Og hvordan har han gjort det? De kontakter til Kede, ikke? Og så samlede vi jo penge fra fans, jo, ved sms. Ja, det var også hårdt. Har du hørt den? De har signet Mesut Özil til Fenerbahçe, tyrkisk kæmpe stor fodboldklub, og så præsidenten eller andet tror jeg bare gået ud og sagt, at vi laver en kampagne, sms-kampagne for betalernes løn. Fans har betalernes løn. Hjernet. Nej. Ja. What? Sådan er det. En god spiller skal man også yde lidt. Ikke hjernet. Det er helt sygt, det der. Men nej, det var bare lige en side til. Jeg skulle bare lige have stemningen, hvad hedder det. Lad os snakke lidt om fremtidsmæssigt. E-sporten, den har udviklet sig rigtig, rigtig meget, ikke? Mm-hmm. Hvor føler I, at der er nogle mangler? Altså, hvor er det, I savner noget? Hvor er det, det skal udvikle sig endnu mere? Bare lige sådan, vi har selvfølgelig været inde på det før, men det her med der mangler lige den her form for spiller-helbreds-ting,
ja. Noget fokus på det, synes jeg, fordi noget som i starten med stress og hvordan det hele skal hænge sammen, det synes jeg, der mangler en lille smule. Mm-hmm. Så mangler der selvfølgelig, jeg synes, det er fedt at mærke, at der bliver med at komme nye mennesker ind sådan fra den rigtige sportsverden, så det bliver mere professionelt. Mm-hmm. Det synes jeg er fedt, det mangler også. Og så selvfølgelig føler jeg også bare, at vi siger, at der er mere, der mangler andet, end den til bare... det skal bare have noget mere tid. Altså, jeg tror helt klart, at jo mere tid det får, jo mere bliver der også bygget på til højre og venstre. 100%. Altså, jeg synes, altså, lige præcis med FIFA, så synes jeg, der er mange ting, der mangler. Sådan noget som, for eksempel til VM. Han, der vinder VM, får $250,000. For at rydde ud af gruppen, så får du $500. Det er lidt til rin, jo, at, når man tænker på den måde, ikke? Men lidt mere, du ved, sådan ordentlig præmiepengefordeling, og lidt flere turneringer, og generelt til turneringer, lidt mere prize money, så der kan komme flere serier ind. Så i FIFA-delen mangler der masser af ting med. Altså. Hvad tænker I fremtidsmæssigt? Du ved, fordi alderen for en e-sportspiller er ret interessant, når man tænker på andre sport. Snakkede lidt om det off-camera, tror jeg det var, at sådan noget med, da jeg havde lidt med Fortnite at gøre. Fætter er ret god til Fortnite. Snakkede lidt om, så sagde han sådan, hvad er han, 24 eller sådan noget? Han var bare sådan, jo, jeg er træt af de der fucking 14-årige, 15-årige, for syge. Ja, ja. Så var jeg sådan, vent. Hvad er det, du siger til mig? Folk 14-15 år bedre, du ved, end folk, der har været i game i lang tid siden. Begynder han at snakke om sådan noget med rent fysiologisk, med reaktionsevner. Og du ved, når man spiller Fortnite, bygger man jo. Og så man skal bare... Du ved, så jeg stoppede jo med at spille Fortnite, fordi jeg kunne ikke bygge. Og så kigger jeg og tænker, fuck mit liv, mand. Altså, du ved, ham der fucking bygger, du ved, han er sikkert 7 år eller et eller andet. Du ved, jeg var sådan et... Fuck this shit, man. Det var, ikke, du, det var derfor, jeg gik over til Call of Duty, for der var det ikke sådan noget bygge. Der var bare, se en skyde, en kaste en granat, ikke? Yeah. Altså, når man faktisk begynder at lave det der bygge med en Bob, ikke, så er det game over, ikke? Så det stoppede jeg med. Men hvad hedder det? Men det der med alder, det er jo ret interessant. Det er jo fucking sygt, fordi man forestiller sig sådan lidt, først og fremmest, det er ikke fysisk at spille spil. Så man tænker jo, flere år man har på det, burde man jo være bedre. Det, jeg er 28, jeg er den ældste af mit hold, og man kan sige, jeg ved det sgu ikke. Altså, forstår du mit spørgsmål? Jeg forstår det godt. Jeg tror, det der betyder allermest for mig med hænderne, det her med alder og sådan noget, det, fuck alderen et eller andet sted. Jeg har det sådan, så længe du, at jeg selv, hvis jeg kigger på min arm, på mig selv, så længe jeg føler, at jeg kan være med, hvor det er sjovt, jeg stadig kan følge med på det niveau, der bliver lagt for dagen. Selvfølgelig er der de her unge knægte, der kommer til at hive niveauet op i den forstand, at de også, hvad hedder det, de kan alle mulige nye tricks, men det der med, at du helt kan følge med i metaen og følge med, hvordan spillet spilles, og ikke bare sådan dvæler i the good old, så føler jeg, at du kan blive ved rigtig længe, og der er det, altså, hvorimod jeg har noget erfaring, som de ikke har, som jeg kan bruge. Præcis. Så man kan sige, det kan godt være, at de måske har noget råstyrke eller noget individuelt, der bare er lige den del skarp lige på det punkt, men så har jeg noget andet, når det virkelig spiller sig til, hvor jeg kan falde tilbage på mine erfaringer og min kølighed på en eller anden måde. Ikke? Og men så længe jeg synes, det er sjovt. Der er bare så stor forskel. Jo, det er der. Men du ved det, når man tænker, hvis du tager brancher fra andre brancher. Altså, du får sådan der med, hvis du er en god midtbanespiller i fodbold, så peaker du fra 28 til 32. Du er eller forsvarsspiller for den sags skyld, eller et eller andet. Men det er bare som om, at i gaming, hvad er det, der gør, at nogle gange er det omvendt? Jamen, det kan selvfølgelig godt være på grund af reaktionen, og det kan være på grund af, jeg tror også, det handler meget om motivation og sulten og det her. Okay. Helt klart. Jeg tror også, altså de der børn der, altså nu for eksempel i FIFA, man må først deltage, når man er 16 år. Altså, vi har en anden svaregang, som... Vi har verdens bedste nærmest FIFA-spiller, PT Online, altså du ved, som er dansk, og hvad er han, 15? Ja, præcis, og så har vi... han har bare det der 380-0 eller sådan noget. Ja, præcis, så vi har en anden svaregang, og så har vi en der er 16 år fra Spanien, der hedder Niat, som lige har vundet den spanske Liga, ikke? Ja. For 100.000 euro der, og så har han klaret det godt internationalt. Præcis. Og så er der en 16-årig fra Holland, som har vundet 2 majors i streg i FIFA. Så det der, altså... Det er så spørgsmålet bare, altså, hvad foregår der? Ja, præcis. Altså, det er deres første år som debutant, og de stopper ved en turneringer. Men det må også netop gøre med motivation og gøre sulten, at de er unge. At de er så unge, at de ved ligesom, at jeg vil gerne ind og bevise mit værd her. Ja. Hvorimod en spiller som mig måske, jeg har opnået rigtig, rigtig mange ting, og jeg er sådan, jeg er ikke sige mæt, men jeg er nået til et punkt, hvor jeg har ikke det samme drive som sådan en 16-årig. Ja. Og så åbner Astralis her til sidst, vil lige snakke om, I åbner sådan en flagship store i Tivoli. Yes. Det er jo for sygt jo, med sådan noget 130 gamingstationer, VIP-lokaler, showroom, alt muligt og sådan noget. Ja. Hvad sker der med det her? Det er for sygt. Det altså, jeg fik det først at vide for et stykke tid siden, ja. Og så tænkte jeg bare, måske bare en lille tøjbutik, du ved, ikke? Ja.
hvor man lige kan købe deres trøjer og et eller andet fisk, men ja. Åbenbart er der jo sindssygt store gamingstationer. Men så kan man så betale en gang til Tivoli for at komme ind og game? Nej, det tror jeg ikke. Fordi så bliver det måske en ret dyr netcafé, tænker jeg. Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, men altså. Er du syg, man? 150 plus på per time 40 kroner. Ja, det er lidt dyrt, ekstra dyrt, ikke? Ja, VIP, ikke? Altså, man betaler 150 kroner i timen, eller hvad hedder det, for 300 i timen for en paddlebane nu om dagen. Hold da. Nej, det skal det er fordi, det er populært. Vi skal for en time. Ja. Vi skal jo gå en dag og lige ramme noget Counter-Strike, så. Ja, vi skal da 100%. Altså, ja, de skal lige lære mig lidt. Ja, de skal lige lære mig lidt FIFA. Counter-Strike spiller ikke så meget, desværre. Ja. Jeg har spillet det. Det var, da jeg gik i klub. Ja, præcis. Klub, det var der, hvor man knækkede computer. Vi har ikke computer derhjemme, vi har ikke råd til det. Så nej, det. Lige snart kom ud, klub manager, Counter-Strike, alt det. Den fik fuld hammer, du ved, ikke? Jeg var sådan helt manisk omkring det, ikke? Hvor man dræbte det fucking game, ikke? Og skal vi give mig en sujuk med toast? Ja, sujuk med toast på siden. Hvad hedder det? Boys, det har været rigtig fedt at snakke med jer. Det har virkelig været fedt at få et indblik i jeres karriere, og også bare jer som mennesker, og høre alle de her forskellige ting omkring gaming. Det har været fedt for mig, for mine lyttere, og dem, der lytter med, og jeres fans, som også kommer til at lytte med, når vi promoverer det. Og så vil jeg bare lige sige tak for jeres tid. Og held og lykke, og vi skal selvfølgelig have Danmark tilbage på kortet på Counter-Strike, og også på FIFA. Så jeg håber og rooter for jer, og håber, at I går ud og ligesom... Ja, vi skal gøre vores allerbedste. For at vi Danmark skal være det varmeste, ikke? Playlisten, der er jo ikke nogen musik den her gang. Det har vi lavet om i den nye sæson, så der skal I ind og finde playlisten, fordi der er masser af god musik. Der får jeg lige to tracks fra dig, og så tager jeg lige selvfølgelig to tracks selv med, som vi smider ind på playlisten, så folk kan hygge lidt med det. Yes. Og som sagt, gå ind og rate den, og gå ind og fortælle dine venner, at det er okay at game, så længe du gør det med måde. Og det er sejt at være nørd. Yes. Har vi prøve, vi ses.